vil ikke være YouTuber mere. Nej, det er rigtigt. Nu vil jeg være streamer. Den her video, den er live lige nu. Hej, Alberte. Hej, Beate. Hej, hej, min nabo. Hvem kalder sig min nabo? Det er lidt mærkeligt. Hvem mener du med, at du ser mig lige nu? Jeg er live, ikke også? Slap dig af. Her har jeg mit setup. Jeg vil gerne vise, at det ikke er en setup-video. Det er en setup-stream, ikke også? Oh, what? Så, der, det, den skulle I ikke have set. Ikke også? Det er ulempen ved live, ikke også? Nat nummer 1. Kan vi ikke streame om dagen? Okay, lidt irriterende, det der. Kan man... Rocket launcher! Time to wake up! Stop! Den der... Og jeg er sulten. Mega sulten. Ligger der en pizza i min seng, som der er mug på? Og har spist pommes frites. Hvad sker der lige nu? Er jeg streamer? Okay. Det eneste sted, der er nogenlunde pænt, det her, hvis man lige ser bort fra de rustne, mugne tallerkener. Sådan er det åbenbart at være streamer, eller hvad? Så sidder man bare inde i sin soveværelse og streamer og bestiller pizza. Lyder med fedt, det gad jeg godt. Okay, vi tager lige lanternen. Nej, den koster Robux. Skal nok ikke have nogen lanterne. Skal han Uzi? Nej, nej. Mor? Mor? Hun sover selvfølgelig. Det er midt om natten. Ikke også? Selvfølgelig sover hun. Vi skal ud have nogle snacks til at gå ud fra. Øj. Jeg ved ikke, hvorfor det er hyggeligt der. Bananen! Der... Det er en trold. Skal vi ikke have bananen, vel? Skal vi ikke have... Golden play button. What? Hvad er det? Ah, okay, så hvis man finder alle 7, så... Okay, finder... så der ligger der min snacks, ikke også? Spis en snack fra køkkenet. Yes, søs. That's what we're gonna do, man. Så er der en rigtig streamer, spiser faktisk kun chips. Og ikke de der nye YouTubers chips. Nej, vi spiser streamer chips, ikke også? Jackstyle chips og Søndergaard chips og... jeg kender ikke så mange... Marcus HD chips, det var dem, jeg kendte, ikke også? Okay, der skulle nok have læst, hvad der stod inden, for nu ved jeg ikke, hvor vi skal hen. Let's get to it. Ah. Skal jeg rydde op? Det lyder ikke som noget, en streamer ville gøre. Har du set mit værelse? Altså, jeg er enig, det er en god idé at rydde op. Det er altid en god idé at rydde op på sit værelse. Jeg er enig, men... Det er bare ikke så streamer-agtigt, vel? Når man er rigtig streamer, så har man ryddet op lige bagved. Eller endnu bedre. Du behøver ikke rydde op alle steder. Kun lige bagved. Eller endnu bedre. Du sætter en green screen op foran alt skraldet. Så kan man ikke se det. Det der, den green screen lige nu. Jeg bor faktisk på en losseplads. Ja, hvad? Kokina official picked up the trash. Okay, er der en achievement, eller hvad sker der lige nu? Den ting, jeg gør hver gang, det der. Okay, der er 14 af dem. Super. Super, det er bare fedt. Ah, så er vi klar til at streame. Tror jeg, hvor mangler vi at samle op? Den der? Nej, den mangler vi ikke at samle op. Den har vi tænkt, den her ting at spise senere. Så jeg kan spise det der stykke, der ikke er ost, der ikke er mug på, ikke også? Så skal bare ikke spise det der. Så spil det. Vi skal tage den. Det er min pizza. Jeg lægger ikke en pizza i sengen for ikke at spise den senere, vel? God damn it, mand. Hvad er der herovre? Golden play button. Nice, worth it. Jeg så også en her tidligere, den tager jeg også lidt. Nice. Okay, så... Okay. Smid affald i containeren nedenunder. Har en container nedenunder? Hvorfor har... Vent. Jeg bor ikke i noget hus eller jeg... Det er en lejlighed. Det ændrer det hele. Forstår jeg bedre? Vi skal være stille, så vi ikke vækker min mor. Hun vil ikke have streamer, nemlig. Så vi vækker hende sikkert sent. Vi kan ikke komme den vej. Og vi går ned under nu. Der kommer ikke til at ske noget hyggeligt hernede. Det lover jeg. Det lover jeg. Trash room. Er det mit værelse, den snakker om? Okay, fortæl mig lige igen, hvordan man har... Det er et mærkeligt containerrum der. Okay, nu kaster vi affaldet ned i container. Ah. Og så når jeg vender mig om, så er der ikke en jumpscare, vel? Nej, det var der ikke. Okay. Så tid til at sætte green screen op for at streame. Hvis jeg sætter en green screen op, så kan jeg jo lige så godt have lavet... Der var ikke noget. Så kan jeg lige så godt have lavet være med at fjerne alt affaldet, jo. Der er min green screen, så sætter vi den op. Yes. Jeg har en green screen et eller andet sted i virkeligheden. Jeg har bare aldrig brugt den. Derfor jeg ikke kan finde ud af at være streamer, altså. Jeg har det bedst som YouTube, åbenbart. Sådan. Alt affaldet kunne sagtens have været her. Jeg kunne bare tage affaldet og lagt det på min seng. Det er ikke noget problem. Det er spildt arbejde at fjerne affald. Min mor fjerner det alligevel, hvis ikke jeg gør. Altså, jeg kunne bare lade det være, mand.
Okay. Det er tid til at starte stream. Jeg er klar. Ja. Hvorfor skal det være så hyggeligt? Skal vi lige kigge ud en gang? 3D, kan I se det? Tid til at starte streamen. Hej alle sammen, velkommen til dagens stream, hvor vi i dag skal spille spil. Jeg har glædet mig rigtig meget til at spille. Det er nemlig... Hvad er det for et spil? Okay, det er ikke det, vi siger. Velkommen til streamen, chat. Ikke også? Jeg ved, at I har glædet jer. Så, vi er endelig live. Hvem er vi? Jeg er kun mig. Altså, der er ikke nogen andre, der er kun mig. Så, okay. Vi er live, Og der er chatten! Åh, de glæder sig! Og... Det er jo psykopat, jeg tænder der. Okay, FK, jeg er lige, lige ude og åbne døren, åbenbart. Men... Investigate. Hvem? Jeg ved det. Det er Dag. De leverer pakker om natten, ikke også? Det var fedt. Jeg kunne godt bruge en pakke, altså. Jeg ved ikke, hvad der er, men det er sikkert gamerudstyr. En pakke. Vi har et badeværelse. Play button! Nej. Det er lige. Play button, there we go! Yeah. Gotta catch him all. Nu sætter vi pakken her. Ikke også? Chat, jeg har fået en kæmpe... Chat, jeg har fået en kæmpe stor pakke. Og jeg er glad for at åbne den sammen med jer, ikke også? Det kan være alt muligt. Det kan være nyt tøj. Det kan være sko. Det kan være noget, min kone har bestilt, som ingen gider. Okay. Okay, stream, vi tilbage igen. Hvad så? Rykker vi? Okay, de glæder sig. Åh, så godt ud. Big yay. Vi har fået en pakke. Lad os lave en unboxing stream. Ja, det skal nok blive kæmpe stort. Helt sikkert. Okay, vi pakker op. Chat, kan I se noget alle sammen? Så pakker vi pakken op, chat. Der er ikke noget hyggeligt nede i det, lover jeg. Lidt nu. Hvad er det der? Yes. Okay, jeg har fået en mærkelig... jeg har fået en mærkelig dukke. Voodoo-dukke eller sådan noget, tror jeg. Jeg ved det ikke. Er den ikke fed, chat? Er den ikke fed? Den er eddermame ikke fed, den skal... Okay, det ved jeg ikke lige, hvad... Kan vi lige tage usigen med? Den koster jo det! Ja, okay. Vi kan afvise, vi kører den senere. Hvad var det for lyd? Altså, kan vi ikke tage den der bamse med, og så smide den i container? Jeg ved godt, hvor containeren er, chat. Der kan vi smide den i. Scary. Det her, det er jo hyggeligt. Hvad snakker jeg om? Det er jo hyggeligt. Jeg bliver jo ikke... Det er en stream, det her. Alt er planlagt til ret lagt. Det er jo ikke uhyggeligt rigtigt, vel? Okay, hvis chatten synes, det er uhyggeligt, hvad fanden tror I så, jeg synes, det er? Lyd, der kommer fra altanen. Hvad har jeg med altanerne? Okay. Okay. Play button. Nice. Okay. Det er jo super. Det er jo super. Hey, nabo, du glemte din gun og dit oversagede havlgevær her. Så, ja. Det er jo... Det er min nabo. Det er min nabo. Han er sindssyg. Jeg ved også, at han sidder og ser med på streamen. Nabo, det der gider simpelthen ikke. Jeg ringer til politiet næste gang, hvis der skulle være noget, ikke også? Og hvis det er dig, der sender mig den her psykopatdukke, så vil jeg gerne have, at du kommer og henter den. Eller i morgen. Jeg kommer med den. Jeg afleverer den. Du skal ikke komme her igen. Lad os hente en kost fra køkkenet. Skal vi gøre rent nu igen? Er det en rengøringsstream, det her? De kan sgu da ikke se det her. Vi har sat en green screen op til... Okay. Chat, jeg lige... Chat, jeg lige er FK. Der er nogen, der har lavet en stor lort ud på min altan, nemlig. Det er ikke mig den her gang. Ikke noget. Okay. Det er potplant, der væltede. Okay, det er vi nødt til at rydde op, inden min mor kommer. Min mor hader, at jeg er blevet streamer. Hun siger, at du kan ikke finde ud af at være streamer. Så hun har troet mig med at smide mig ud hjemmefra, hvis jeg bliver ved med at streame. Så vi er nødt til at altid sørge for, at der ikke er væltet potplanter, fordi så jeg får ikke ros for det, vel? Ikke noget hyggeligt her. Ikke noget hyggeligt. Chat, jeg er tilbage igen. Jeg har taget min gode ven Kusten med. Ej, jeg vil stille den herovre. Chat, jeg skal lige ud med Kusten igen ud i køkkenet. Er ikke noget hyggeligt her? Er der ikke det? Er der ikke noget uhyggeligt der? Jeg kan bare... Okay, jeg har bare unequippet den. Fint nok. Okay, jeg er tilbage igen, chat, jeg er en lille smule træt, så det her kan godt være blive en sovestream. Jeg slutter faktisk streamen nu. Ja, det var tak fordi I så med alle sammen. God stream. Ses i morgen klokken 1 om natten til 5 minutter over 1 om natten. Åbenbart, så hej. Sådan. Godnat. Stop streaming. Der skal man trykke på mange knapper for at stoppe streaming, åbenbart. Sådan der. Stream er slut, så kan jeg bare... nu ser I, hvad der sker, efter kameraet slukker, ikke også? Okay, lad os upload stream highlights. Hvad for nogle? Hvad? Okay. Hvad for nogle stream highlights? Var den, hvor jeg blev bange for naboen? Ja, det er et godt highlight. Sådan der. Uploading stream highlights. Yeah, buddy!
De kommer til at elske det her. Sådan. Ah, alright. Det er gjort. Nu uploader den. Den er færdig med at uploade. Kan man låse den her dør? Okay, vi slukker computeren. Skal jeg ikke bruge strøm unødigt, vel? Jeg slukker også min computer. Ah, net nummer 2. Jeg tror lige alt slukket. Net. No. Der er psykopat, jeg tænder der. Stop den der. Jeg vil gerne købe rocket launcher, hvis det får den til at stoppe. Stop! Okay, man er nødt til at vente på, at edet kommer frem, ikke også? Jeg vågner altid sulten, jeg forstår det ikke. Okay, hvis du ikke forstår, hvorfor du er sulten, så... Okay, okay, fint nok. Jeg spiser... Giv lige her nogle chips. Ah, streamer life. Spiser chips til morgenmad. Med morgenmad, så mener jeg aftensmad, også? Fordi jeg sover til klokken 5 eller sådan noget. Lad os bare lige blive være ærlige. Jeg er en streamer, jeg har sikkert sovet til klokken 5. Sådan er det, ikke også? Så kan vi lige så godt komme i gang med dagens stream. Folk har glædet sig. Oh yes, mand. Oh yeah, buddy. Okay, det er tid til at starte streamen op igen. Folk kommer til at elske den her stream. Jeg har planlagt alt muligt fedt. Nu skal I bare se her. Jeg håber, jeg ikke bliver forstyrret igen. Ja, det er også mig. Altså, du kan jo låse den der dør, så kan du bare lade din mor klare alt det der. Når naboen banker på, ikke også? Ved far godt, at naboen indimellem kravler ind over altanen for at sige... Det var sikkert, at min mor skulle besøge, mand. Det er da det! Det er da... velkommen til... jeg havde bare lige en epiphany, ikke også? Velkommen til... Vi er live igen, og i dag skal vi lave nogle fede ting. Jeg planer alt muligt på at tage kosten med. Den var stor sat i pris på i går, ikke også? Det er lidt irritant, det der. Okay, chat, det banker på min dør. Hvis I skal åbne den, skal jeg ikke åbne den. Vi laver en afstemning i chatten. jeg skal ikke åbne den, vel? Rest in peace. Hvem skal rest in peace? Okay. Jeg åbner døren. Ses vi lige om lidt. Okay. Mor, du har ikke tænkt dig at åbne den her dør, vel? Det er kun mig. Okay. Dennis! Luk op. Du skal ikke lave telefonfis på mig, vel? Det er sygt irriterende. Goddammit. Er den lukket? Hvem ringer? Hvem ringer klokken lort om natten? Er det min nabo? Det er min mor. Hey, hvordan går det? Jeg var helt bekymret. Du har ikke ringet til mig nu. Plejer jeg at ringe til min mor? Er du ikke lige inde på dit eget værelse inde ved siden af? Hvorfor ringer du til mig? Jeg streamer faktisk. Det ved du godt. Mor! Du kan ikke ringe til mig, mens jeg streamer. Det er pinligt. Jeg vil bare lige høre, om du er okay. Jeg siger, at jeg elsker dig. Spørg, om du har set naboen. Jeg har set naboen. Hvorfor vil du se? Hvad fanden er med dig, den nabo der? Jeg har det fint, mor, ikke også? Lad mig nu bare streame. Jeg er vildt god til at streame, og jeg skal nok gøre dig stolt og alt sådan noget som streamer. Yes. Okay, det er så fint. Vi ses senere. Okay, chat, hørte det der? Det er min mor. Hun er super bekymret, fordi jeg har sagt til hende, jeg vil ikke gå i skole. Jeg vil bare være streamer. Og det kan man sagtens. Man behøver slet ikke gå i skole. Det er løgn. Det er løgn, ikke også? Det er løgn. Og ja, nu skal jeg vise jer den uge, jeg købte... Næh. Strømmen gået. Undtagen til computeren, åbenbart. Det virker stadig. Vi er stadig live, men nogen har slukket lyset. Er der nogen, der ved, hvor strømhuset er henne? Fordi jeg har ikke... Jeg ved det ikke. Okay. Det her, det bliver de bedste. Hvorfor kan I ikke samle den her? Okay, jeg vil gerne købe... Jeg vil gerne købe lommelygten, mand. Okay, det kan jeg åbenbart ikke. Så kører vi vi skal have en lanterne til 59 Robux, så alle pengene er værd. Okay, så vi skal ned nu til strømhuset nede i kælderen. Hallo? Du bliver inde på dit eget hus der, ikke også? Ikke noget... Okay, ikke noget hyggeligt herinde. Golden Playboy, nice! Dips, mand! Kæmpe dips! Ej, vi tjekker lige, om naboen er om bag kasserne, inden vi gør noget som helst, ikke også? Inden vi gør noget som helst, okay. Så strøm er gået, det er jo til hele bygningen, det er ikke kun mit hus. Repair. Hvad laver den kniv der? Hvad for en kniv? Hvad snakker du om? Der er ikke en kniv. Okay, lige meget. Okay, så der er nogen, der bare... Hvad fanden er det? Ah, nice. Power back, y'all, man. Så kan vi fortsætte med streamen. Ikke noget hyggeligt her. Ikke noget hyggeligt her. Jeg stopper altså ikke her. Dukken er tilbage. Men
Hvor var den egentlig hen? Der er en besked på, der står, jeg holder øje med dig. Ja, du ser min stream, eller hvad? Alle holder øje med mig. Jeg er kæmpestor på Twitch, altså. Jeg streamer, ikke også? Sådan. Det er uhyggeligt. Og gå ind og se, hvad din nabo laver. Det er mega uhyggeligt. Okay. Chat, hvis I gerne vil have, at jeg går ind og ser, hvad naboen laver, skal I alle sammen skrive nabo i chatten lige nu. Skriv nabo i chatten. Hvis I ikke vil have, at jeg går ind og skriver nabo i chatten, så skriver I fiskehat i chatten. Okay. Okay, jeg kan se, hvad I skal... Okay, sig alle sammen, at I skal gå ind og se, hvad naboen laver. Fint nok. Lad os lige lave den her aftale. Hvis ikke jeg er tilbage om 5 minutter, så ringer jeg til politiet, ikke også? Mener du 5 minutter, så ringer jeg til politiet. Og jeg skal lige have den her med også. Jeg skal også have den her med ind til... Sådan. Yes. Den virker. Nabo. Nabo. Okay, vi skal måske ikke rende rundt med den i hånden. Nabo. Okay. Dennis. Så... What the crap? Jeg har en golden play button, tavle. Åh, vi har alle 7 nu. Nice. Vi er sindssyge. Hvad fanden er det her? Hvorfor får jeg følelsen af, at min nabo er hjemløs? I sin egen lejlighed? Continue investigating. Okay. Det er det for mærkeligt. Lad os skynde os tilbage. Hey nabo. Jeg skal faktisk forbi. Nabo? Okay, jeg er nødt til at flygte den vej, eller? Jeg kan ikke bare skyde ham, eller? Okay, lige meget. Okay, jeg kan høre ham. Nabo, nej! Hvor skulle du hen? Hvor skulle du hen? Okay, jeg kan høre ham. Men han er mega langsom. Han fanger mig aldrig. Jeg er jo psykopat god til det her. Men hvor skal du hen? Kan vi gemme os i containeren? Yes. Sådan. Okay, jeg tror, vi er sikret for nu. Vi kan enten gemme os i containerne. Vi kan også prøve at flygte gennem porten. Okay. Vi gemmer os i containeren. Det er det eneste rigtige at gøre. Og nu finder vi ud af, om det var det rigtige at gøre. Der kommer naboen. Han ser en lille Der var det jo. Okay, vi skal ikke gemme os i containeren. Kort ending. Du blev fanget og aldrig set igen. Like for part 2. Der skulle da ikke punkt part 2. Hvis jeg er død. God damn it, man. Men du var bare en drøm. Jeg drømte det hele. Jeg er slet ikke nogen stor streamer. Okay. Lad os gå ind og snakke med min mor. Mor? Mor, jeg skal fortælle dig noget. Mor, jeg skal fortælle... Jeg vil gerne være stor streamer. Er det okay, mor? All you do is sit around all day and stream. Det skal du ikke bestemme. Vi er smidt ud hjemmefra lige nu. Jeg skal nok få hævn. Bacon, få hævn. Det eneste, jeg gør, er at streame dagen lang. Skal jeg min hævn? Der er kun én måde. Vi kan få hævn på. Hvad for noget? Jeg går ned ad vejen for at finde sted, jeg kan være. Ja, mand. Ja, vi skal bevise op for mor, at vi kan blive den største streamer i hele verden. Og det gør jeg i et forladt varehus. What the crap? Fed stemmer, der er lagt til. Vi skal bare bruge 10 millioner, så kan vi bevise over for mor, at det ikke det er et arbejde at være streamer, ikke også? Bare se den her fede computer her. Se der. Så kan jeg bare stream. Hover mouse to entertain fan. De elsker det! Så fik jeg 3 følgere, der godt vil se mig lege med min mus. Nice, jeg gør det bare igen. Bum! Bum, mand! Så er der bare følgere og galore her, mand. Okay. Så okay, hvor mange penge fik vi der? Vi fik 15 penge og 11... Jeg så ikke, hvad jeg gjorde. Vi har købt Spider-Man. Hey, godt lavet, Spider-Man! Men husk, bare fordi det er dig, der... Skal der få den her smok herude, mand, hvis vi snakker sammen? Bare fordi det er dig, der streamer, så det er mig, de følger, ikke også? Det er bare det vigtige, vi lige aftaler det med det samme, ellers så bliver de bare sådan helt... Buy sponsorship. Åh, ja. Sponsorship, that's what we want, man. Expand the shack. Yes! Der er en chat-moderator. Hvad skal vi bruge det til? Hvem skal styre chatten? Det er vi da ligeglade med, er vi ikke? Der er en mand. Prøv at se det her. Der kan Spider-Man ned med mig ikke være med. Folk elsker det her. Folk er vilde med det. Oh ja. Hvad for noget? Bro, think you slick. You suck, nerd. Stay broke, geek. What? Vi skal bruge en content moderator. Vi skal bruge en til at bande folk. Ja. Kan du bande folk?
Du baner ikke nogen. Din bil lyser. Jeg bliver blændet af din bil. Det er lidt mærkeligt. Okay, så herover kan vi Wi-Fi speed, så de arbejder og streamer hurtigere. Det er dejligt, så min streams hurtigere slut, ikke også? Det vil vi gerne have. Stream quality, så får vi flere penge per stream. Donation chance, så har vi en chance for at få donationer. What? Okay. Hvad laver du? Er du faldet i søvn? Du skal ikke falde i søvn på min stream. Okay, lige nu får vi 5 cash per gang. Det er slet ikke nok. Det er slet ikke nok. Vi får 50 kroner. Der kan vi... hvad skal vi gøre her? Money and follower boost. Let's go. Nu tjener vi 0,4% mere. Hvor meget tjener vi så mere? Det lyder ikke af meget. Kom væk! Nu træner vi 3 cash, mand. 1 cash. Hvorfor får vi så lidt cash? Det koster 200 at opgradere den igen. Hvad sindssygt, mand. Jeg skal... okay, der er kun én ting. Der er kun én ting at gøre, ikke også? Der er kun én ting at gøre. Det er på Robux. Yes, vi er nødt til det. Oh yeah, Robux. Og så kan vi fast workers. Det skal vi også bruge. Yes. 100% donation chance, så alle, der ser min stream, donerer 700 Robux. Ej, skal vi ikke have. Det skal vi... nej, jeg trykker forkert! Prøv at se, hvor hurtigt det går nu. Prøv at se, hvor hurtigt det går nu! Flere. Giv mig flere venner. Jeg skal bruge flere venner. Jeg kan ikke engang nå at købe noget nu. Chatmoderator. Jeg ved ikke helt, hvad de her chatmoderator gør. Ja, en manager. Det er det, jeg har brug for. Smadre ham her med en stegepan, og det kan kun gå for langsomt. Hallo? Sådan. Duk! Sådan, tager de to andre. Bum, vi vil ikke finde os i det. Okay, så vi behøver ikke koncentrere os om den her. Vi skal have flere penge. Hvor meget koster 10.000 for næste? Hvad er sindssygt? Okay, det går rimelig hurtigt nu. Det går rimelig hurtigt. Jeg kan ikke følge med. Vi skal have reklamer på vores stream. Yes, det skal vi have. Så skal vi have en skærm, så vi kan få sponsorer. For hvis... hvad for noget? Så kommer folk bare ind og laver sponsorting, eller? Den her video er en reklame for Colgate. Smil, og du verden smiler til... jeg ved ikke helt. Sådan der. Nice. Så kommer folk bare ind og køber sponsor. Så kører de bare ads, eller? I don't know. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Så vælter de bare ind og kører reklamer. De giver 40 cash per gang. Skal der ikke give 10.000 for en screen mere? Den vil være sindssyg. Det her, det er det, vi har brug for. Vi hyrer Ninja. Jeg har hørt, han har brug for et nyt arbejde. Hvis der er noget, Ninja er god til, så er det at arbejde for at komme King Gaming. Ninja, there we go. Sidder han bare streamer. 2.000 cash. Ej, vi vælter os i followers lige nu også, mand. Hvad kan vi bruge alle de, der follow os til? Er noget, vi kan købe? Er noget, vi kan købe? I mit forladte varehus, der er ikke noget, vi kan købe. Vi behøver ikke købe noget. Jeg har nogen af 60.000. Ikke også? Kører vi lige screen mere? Bare lige for at få den, ikke også? Den er overhovedet ikke penge værd. De giver 40.000. Det er slet ikke penge værd. Vi skal expand studio. Mere garage. Så vi får en kælder. Hire someone, lol. Så har vi bare flere. Nice. Og en manager. Vi skal bruge en manager. Top G. Ej, vi giver ikke 500 Robux for en til. Vel? Ej. Ej, nej. Vi kan ikke bruge 5... Nej. Det koster 500 Robux. Det vi kan gøre, hvis du går ned og ser, at den her video har mindre end 499 likes lige nu, vil du så ikke lige give den lidt mere? Bare lige så vi kommer over 500. Hvis der er under 500, så lige give den, så den kommer over 500. Vi har sætte kæmpe pris på. Hvis der er under 1000, lad os lige få den over 1000. Kunne det ikke være fedt? Ninja, kunne det ikke være fedt? Det kunne være fedt. I skal ikke sove, jeg går fuldstændig amok. Server crashed. Hvad? Skal jeg selv gøre det her? Hvad har jeg en manager til? Okay, the funny til 0 penge. What the crap? The funny, what? Among Us? Hvad der kommer der? Among Us get memes. Jeg skal ikke... hvad? Okay, flere venner. That's what we need. More friends. More friends, let's go! Og 18.000 for en ven mere. Og kontor. Hey, Kimi! Nu skal du ikke spørge, hvad der er dig, mand. Værsinger! Det er det helt rigtige. Godan, mand! Det er det helt rigtige. Han har fået arbejde for mig. Ham skal vi være sød. Han kan ikke få med stegepanden hele tiden. Men er sin advokat. Skal vi have en advokat? Jeg tror nok. Advokat. Yes. Sådan. Der vælter penge ind på kontoen, mand. En chatmoderator. Kimi, er du okay? De sover alle sammen. Og sidder og tæver dem noget mere, mand. Sådan der. Okay, så det her, det er kontoret. Ja. Så kan vi lave scripts til vores videoer og vores streams. Nice. Så sidder de bare her. Ham her. Han... det sover ikke allerede. Ham her, han sidder bare og skriver mega fede videoer til mig, som jeg kan lave. Det er genialt. Så kan jeg lave mega fede videoer som... hvem kan slå den største bøvs? Og hvem kan ikke ride på en hest? Sådan. Hi, friend. Server crashed. What? Er der én server til det hele? Okay, du giver den stadig gas. Du er ligeglad. Du fyrer den bare af. Sådan der. Kan vi muligvis hyre en eller anden, der kan stå for den her server i stedet for? Det kan ikke være mig. Mine damer og herrer, jeg har købt en green screen, men de har leveret den i blå.
så jeg ved ikke helt, det er en blue screen. Jeg ved ikke, skulle den have været green screen, det ved jeg ikke. Men thumbs up, den her stream, hvis I synes, det skulle være tilbage. Se mig, jeg kan løbe på kameraet. Jeg tror altså ikke, vi tjener særlig mange ekstra penge på det her. Det koster 200.000. I don't even know. Vi skal have... Var vi færdige herinde? Det tror jeg ikke, vi var. Hallo! Vågn op! Server crashed igen! Ej, nu stopper det! Jeg har lige resettet serveren! Nej. Det gider jeg simpelthen ikke. Det er nederen server, det der. Hvordan kører vi en ny server? Altså, den er håbløs. Kan man rebirth? Prove mom wrong. Server crash rate. Så når man rebirther, så crasher serveren mindre. Gjorde jeg lige. Nej. Hvordan kan jeg rebirth? Goddammit. Hvis du gør ligesom Spider-Man og Spider-Man her også, så kan du være en af dem, der subscriber til kanalen, inden vi rammer 200.000. Det ved jeg godt, det har jeg sagt en del gange nu. Det er fordi, vi har stadig ramt 200.000, så du har stadig chancen. Hvis du sidder og sådan tænker, skal jeg subscribe, skal jeg ikke subscribe, så gør det. Gør det, ikke også? Eller hvad? Så skal jeg nok vælte ham her igen. Hvis du gør det, så vælte ham igen. Dammit, jeg kan ikke vælte ham igen. Okay, lad os få en sten. Yes. En banan skal vi også have. Der er ikke noget af det her, der er hverken sten eller en banan. Det vil bare gerne have lov til at påpege. Men stenen har fået en green screen. What the crap? Og se, vi tjener 40 cash hver gang. Vi tjener ingen penge på dem der. Jeg aner ikke, hvorfor vi vil have de her. Vi kører dem. Forstå mig ret. Godt. Vi kører dem. Lige pludselig, så kommer der noget fedt. Jeg har ingen idé om, hvorfor vi giver 600.000 for... Nu giver vi lige 600.000 med den skærm, ikke også? Så ser vi lige, hvor mange penge den her giver. Kom, en eller anden, kom ind og køb noget sponsorship deals her på den her. Det kunne være fedt at se. Her kommer en. Albert, der vi går. Hvad skal det koste? Hvad får vi det? Hvad stod det? Jeg så ikke, hvad stod det. 93 cash eller sådan noget stod det. Vi skal lige se en igen. Jeg så det ikke. Spider-Man! Serveren er crashed! Godt dem. Okay. Vi skal lige se, hvad man gør. Hvor mange penge? Okay, 811 cash. Men stadig også. Den har kostet 600.000. Det er mange cash. Det er meget mange cash, ikke også? Ah, yes. 460 for den her. Nu bliver det billigere også. Hvorfor slår jeg? Hvorfor gør det der? Okay, vi har købt alle skærmene nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg slår. Det er noget, jeg bare gør indimellem, så bare... Så slår jeg bare folk. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tror, det har noget at gøre med, at jeg er så stærk. Så mine muskler er bare sådan... jeg skal bruges! Nu kører vi second floor. Hall of Memes. Hvad kan jeg bruge? Jeg har 1,2 millioner followers. Men jeg ikke noget, jeg kan købe for dem. Document Writer. Han så bare skriver dokumenter. Og det tager han bare rigtig mange penge for. Buy Gaming PC Assembly. Ja, tak for nok. Hvad laver du? De står bare og samler PC'er her, og så sælger vi dem. Det er genialt, det der. Balkon. Du må ikke købe den her, så bliver skuffet. Jeg bliver ikke skuffet, det var 3. Jeg ville gerne have 3, altså. Så jeg er ikke skuffet. Jeg er ikke skuffet. Jeg er skuffet over, at den her server er så dårlig, altså. Kom nu! Og der er den der. Pengene vælger den igen. Pengene vælger den igen. Det vi skal bruge. Expand balcony, hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Hvad kan vi købe her? Ingenting. Eller hvad? Eller er der noget fedt her? Undre os her. Hvad er det? Der er ikke noget her. What the crap er det her? Har vi fundet et eller andet mega hemmeligt? Der er alt muligt hernede! What? Hvad har vi lige gjort? Vi har ødelagt den! muligvis har vi ødelagt spillet. Reset character. Right, vi skal lige tilbage igen. Serveren er crashed. Det er hurtigt at lige reset character. God damn. Server. Span epic stuff behind this wall. Sådan der. Hey, det var det, vi så udenfor lige før. Genial. Så de sidder bare og samler PC'er her. Ham her sidder og fixer dem. Det kan jeg godt lide. Ham her, han laver en PC. Den går bare i stykker. Lige med sammen. Og så sidder ham deroppe og fixer den. Og mellemtiden, så vælter der bare penge ind på kontoen her. Det kan vi godt lide. Det kan vi rigtig godt lide. Span floor. I'm gonna expand floor. By streaming expert! Hvad er en streaming expert? Var det ikke det? Er Ninja ikke en streaming expert? Så sidder jeg og analyserer alt muligt gøjl her. Wow, en grafskærm. Og en grafskærm mere. Så sidder de bare og tegner grafer. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge til. En praktikant! Vi har fået vores første praktikant! Okay, din første dag her. Det, han går i 9. klasse, han er blevet praktikant herude. Og skal være professionel streamer. Han er faldet i søvn! Sådan! Falder ikke i søvn som praktikant her for mig. Det er helt sikkert. En trader. What? Nu skal vi også handle aktier! Hvad? Hvad? Hvorfor? Så vi køber et meeting table, hvor vigtige mennesker diskuterer penge. Hyr en rig person! En rig person sidder og bare giver mig sine penge, eller hvad? Det er trendy! Nice! Okay, vi hyrer bare rig personer. Værsgo! Værsgo! Nej, vi skal bruge flere vi skal bruge flere penge, mand! Så det her er rig personer, der bare sidder og tæller penge, som de giver til mig. Tæl hurtigere, trendy! Vi skal bruge flere penge, godt? Det eneste...
Jeg vil købe ind i shoppen, at Game Pass, der gør, serveren ikke går ned. Det eneste, man ikke kan købe i shoppen, det er et Game Pass, hvor serveren ikke går ned. Altså, hallo? Jeg giver 10.000 Robux for, at serveren ikke gik ned. No props. Men nej, det kan jeg ikke få. Jeg tager den. Hej, Rich Butterton. Nice. Okay, så de her rige personer, de sidder bare og tæller penge hen. Og Trending, du styrer det ikke også? Du styrer det bare med hård hånd. Du skal ikke finde dig noget. Du siger bare bum, bum, bum. Så, og hvis de driller, så sig det til de voksne. Vi skal have kælderen. Det er den, vi mangler. Create the basement. Der har vi allerede købt noget. Han sover allerede. Goddammit. De sover alle sammen ned. Sellout merch. Vi har fået mandhjælp til at stå og pakke merch. Genialt, mand. Genialt. Så han står bare og pakker nogle lucky boxes, hvor du kan åbne dem. Hvis du er heldig, så er den... Han falder i... Du falder ikke i søvn, mandhjælp. Hvis den er heldig, så er der Comkeen merch i. Og hvis du ikke er heldig, så er der åbenbart toiletpapir i. Så er der allerede med lucky boxes her. Kom nu, mandhjælp. Hører vi ind til at pakke merchet. Og en manager skal vi også sige. Nye produkter. Okay, jeg ved ikke, hvorfor de vælger. Der er vores nye toiletpapir. Yes, I bliver glade for vores nye toiletpapir. Det er Bambi blødt. I kommer til at elske det. Nyt toiletpapir. Køb det ind på shoppen. Og DK. Nice. Og det er først nu, vi starter shoppen, åbenbart. Yes, så tager vi lige alt det her. What the crap er det her? Sne. Sand. Force. What? Server crashed. No! Jeg har 3 millioner followers. Jeg har ikke noget at bruge mine followers på. Altså, der er ikke noget, vi mangler at købe, er der? Har vi ikke gjort det hele? Jeg tror, vi har købt det hele, det må bare sige. Så starter vi serveren om igen. Ser vi lige ud fra. Ser det ikke complete ud? Vi gjorde det. Se, mor. Jeg sagde, at jeg også kunne klare det, ikke også? Jeg har 3,4 millioner followers lige nu. Og så er jeg også bare super rig, så jeg har 11.000 om mine penge. Wow, jeg er så stolt af dig, Sønninge. Tak skal du have, mor. Der, nu kan vi leve rige og fredeligt sammen. Ja, det kan vi godt. Og købe Bugatti og mansions og... Ja, det kan vi sagtens. Det bliver mega nice. Det er vores bodyguard. Han er med stor mand. Er du sindssyg, han er guns. Så det er sådan, det slutter, ikke også? Det er livet som streamers. What? Det hele var bare en drøm. Det hele var bare en drøm. Nej. El, jeg vil bare lige sige, du brugte et kvarter på at hoppe op på den her. Og de to, de bare lige hoppet op. Jamen, nej, jeg brugte ikke kvarter. Det var dig, der brugte kvarter. Helt... Prøv at se. Nu viser jeg, hopper op på det træk også. Det er helt vildt nemt. Jeg viser lige, det tæller ikke. Ej, kom, Kine. Jeg skal nok sige til, når det tæller. Det tæller allerede. Prøv at se. Ej, det var... Prøv at se. Jeg har vist, hvordan man gør. Der er ingen grund til at gøre det igen. Så ja, kommer over derop. Vi spiller Twitch Tycoon, som Elin prøvede at sige i introen, indtil han blev så groft afbrudt af Alex Kjell. Alex Kjell 18? Ej, jeg får glemt. Alex Kjell 18. Spiller Twitch Tycoon, og det gælder om, at vi først færdig med sin Tycoon. Og vi starter først, da kom Kine og fundet sin Tycoon, og det er muligvis den her år. Jeg ved ikke, hvor min er. Jeg håber, det er den her. Jeg er Twitch streamer 2. Det gælder om at få det followers. Det gælder om at få followers. Det eneste, det gælder om. Followers er liv. Er det min den her år, kom Kine? Er det min? Follow os af kærlighed, og så skal vi lave reaktionsvideoer. Los Elias Twitch stream! Oh yeah, start your first stream. Oh yeah, baby! Så kør den bare. Tell your friends to watch. Nej, oh, nej. Baby. Oh nej. Kom. Okay, jeg har hyret. Nej, du skal trykke der. Sådan. Jeg har hyret ham her til at stå og trykke her. Det er Kongeni. Kongeni skal stå og trykke på den der. Det er det eneste, han skal gøre. Og så har jeg penge der. Monetos. Sådan. Jamen, jeg har også fået en, der hjælper mig herover. Du skal være rigtig privilegeret. Du må for guds skyld ikke stoppe med at trykke, Kongeni. Vi skal vinde over den dumme mel. Du må for den guds skyld ikke stoppe. Den dumme mel, er ikke noget, der hedder. Alex Kjell, tryk på den der. Nej. Det må det ikke. Tryk. Alex Kjell, tryk alt. Du er rigtig god til at trykke. Du er den bedste til at trykke. Nej, du stoppede med at trykke. Stop. Nej, du skal ikke for... Bare Alex Kjell er ikke stoppet, vil jeg bare lov at sige. Jamen, det var fordi, jeg gik hen til ham og hoppede af glade, så begyndte han selv at hoppe. Og ved du, hvad han ikke kunne, samtidig med han hoppede? Han kunne ikke. Nej, han kunne ikke tryk. Det var skrald. Så er du også selv ude om det, ikke? Jeg har 2.000 followers lige nu. Hvorfor bruger man followers? Jeg mister followers. Burger. Ja, det er lidt underligt, at man betaler med followers i det her. Jeg begynder at streame Roblox nu. Så kommer der altså followers ind, jeg skulle lige til at sige. Nu skal vi spille Phantom Force. Hvor langt er du nået? Jamen, jeg har næsten købt alle sammen herovre. Jamen, jeg har købt dem alle sammen. Plus de det næste. Det har jeg købt for længst. Jeg har også købt alt muligt andet. Jeg har købt en ny computer og sådan noget. Det er helt sindssygt. Jamen, det var godt for dig. Tillykke med det. Der er ikke noget, jeg ikke har. Du må ikke stoppe med at trykke der, Kongeni. Det er din eneste opgave. At trykke der. Hvad skal Nej, Alex Kjell! Hold nu op! Hvad stopper den med at trykke? Åh, det er det værste.
Er du fyret, Alex Kjeld? Nej, du må ikke fyre ham. For guds skyld ikke fyre ham. Jamen, han har jo fyret sig selv. Han stoppede jo. Nej. Kom herover. Ja, du kan blive ansat herover, så kom Kien. Tryk. Hvad siger han nu? Så er den der. Tryk der. Ham her siger, sop til kom Kien. Jeg elsker ham. Ja, sop til Kien. Du skal trykke. Sådan. Ej, nu sidder du og photoshopper det ind. Nej. Det sagde han. Det tæller. Det har jeg aldrig sagt. Det tæller ikke. Du skal ikke stoppe med at trykke, Kogli. Bliv ved med at trykke. Sådan. Ja, det, jeg vil bare sige, at Alex Kjeld, han er i gang herovre igen. Han er i kvindhuset igen. Kogli, han trykker og løser over. Nu skal vi have gjort dem til... Sådan nu gør jeg de her til mine egne. Jeg skal have... Det. Nu køber jeg nogle trapper. Det er det værste, man gør. Det vil jeg ikke gøre, sjovt dig. Nej, det er jo faktisk rigtig godt med trapper. Jeg har hørt, det er det nye. Det nye. Elge, kan da ikke gå på trapper? Nej. Stopper. Men så køber vi elgesikre trapper. Elge kan dårligt nok gå. Ej, jeg var en etage mere til Los Elias. Jeg vil også. Sådan. Jamen, det kræver, at man lige tager sig lidt sammen, ikke? Og jeg vil også. Jeg vil også. Jeg skal Alice Kjeld, så tryk dig hurtigere på den der. Nej. Kongen i, tryk. Vi skal vinde over Elien og hans dumme stream. Sådan, han trykker løs. Min stream herovre, den bedste. Ja, god til at trykke kongen i. Herovre har vi gevircam. Jeg roser min medarbejder herovre. Nej, så stoppede han med at trykke. Da jeg skrev det der. Rus. Han vil skrive tak. Men du må gerne skrive tak, men du skal fortsætte med at trykke. Nej, Alex Kjell, han forlod os. Har du mistet din ansatte? Det er da fordi, du begynder at rose de andre ham her. Det steg Alex Kjeld til hovedet, altså også. Alex Kjeld, han vil herover arbejde for Komkin nu. Er det, han siger? Nej, han er skrevet. Han er ikke mere. Han er lukket ud. Jeg køber et elgefælde nu i hvert fald. Sådan. Du skal ikke købe en elgefælde. Hov, der er ikke nogen elgefælde over. Nej, og du skal heller ikke lave en. Den virker ikke. Prøv lige at komme over. Prøv lige at se, om det... Okay, nu virker den. Conveyor Belt 2. Den virker ikke før. Nu virker den. Og Mubot for management. Det skal jeg have. Mubot og skrald. Du skal bruge Deepbot. Ja, Deepbot, jeg bruger Deepmubot. Deepmubot. Mubot. Ja. Ej. Jeg køber... Har du købt... Det er lækker fint, det der. Det er da... Hvordan... Jeg har da ikke udlagt noget. Jeg er da god til det. Er jeg ikke god til det? Jeg synes, jo. Jeg er god til det. Tak, El. Jeg vil gerne sige, du er den bedste, spurgt, jeg kender, der kan det der. El, der var ikke nogen, der vækker dig. Nå, ja. Okay. Det der med ros, det kan du ikke lide, hva'? Jo, jeg er god til ros. Jeg siger, jeg skal bare nok selv sige til, når det tæller, når det ikke tæller. Okay. Jamen, det er fair nok. Hvis rosen ikke tæller, så er det fint nok. Jamen, det tæller kun, når det er noget, jeg godt kan lide. Jeg har købt Mubot nu. Okay. Buy another Mubot for management. Hvor mange Mubot skal vi have her? Ej, den Mubot. Der Mubot har jo gevir på. Den er gevir på. Nej, jeg skulle lige til at sige det. Nu er han ikke til at stoppe igen. Nu han hver gang til gevir, så er han lige ved at gå ud af sin gode pels. Åh, nej. Hvor gammel bliver en el? Helt gammel. Den bliver el gammel. Det var der en, der hedder Freja, der skrev på min kanal forleden, at jeg grinte, og jeg grinte, og jeg grinte. Det var helt beskæftigt. Det var sjovt, el. Jeg synes også, det er sjovt. Jeg delte det på Facebook også, fordi jeg synes, det var sjovt. Den bliver el gammel. Ja, okay. Det... Altså, noget kan man slet ikke lave med Comkey, den slags jokes der. Nej, du kan lave nogle lidt mere voksne jokes, men ikke så passende på børnekanalen her. Ja. Kan du se dem det for dig? Dem gemmer vi til Værsingers kanal, så. Dem gemmer vi til Værsingers kanal. Alle sammen, stop til Værsinger. Alle sammen, vi laver et Værsinger raid, hvor man skal gå ind på Værsingers kanal og skrive Alien og Hatman. Fordi han ved ikke, hvad Alien og Hatman betyder. Så alle sammen, gå ind på Værsingers seneste video og skriv Alien og Hatman. Prøv lige det. Hvordan kan det der koste 15.000, Comkey? Den er langt forbi. Ja, den næste koster 20.000. Hvordan kan det der koste 20.000, Comkey? Nu stopper han med at trykke! Nej! Kongeni! Hvad sker der? Tryk! Jeg synes, det er dårlig stil. Det var bare lige lov at sige. Altså det. Sådan. Chris, kom nu i gang, Chris. Du skal ikke bare stå der og kigge på. Hvis du skal være herinde og fise husleje, så kan du lige så godt trykke på den knap der. Ja, altså, jeg er bange for, at vi på et eller andet tidspunkt får besøg af arbejdstilsynet, der beskylder os for at bruge børnearbejdere. Fordi jeg er ikke sikker på, at kongen er gammel nok. Det er dit problem. Herovre hos Elle, der er slet ikke sådan noget. Ja. Vi får se. Herovre, der er det dyrenes velfærd, der kommer eller sådan noget. Jeg kan starte giveaways. Ja, gør det. Og jeg kan lave en upgrade. Jeg vil have upgraderen først. Upgrade. Altid upgraderen først. Det er, brug tip her direkte fra Comkeens mund til Los Elias. Altid køb upgraderen først. Er du enig, Elias? Jeg købte ja. Sådan. Godt. Hvis der er noget, Elien er, så er det 10. Så er det enig med Comkeen. Ja, på visse områder. På alle områder. Hvor til? Nej. Nej, du kom til at købe et eller andet. Crap.
Det er Mystery Gear. Den er skrald, den er. Den er meget pæn, den her Tycoon. Der er masser af Twitch-logoer. Tak, jeg har også selv lavet den. Det var min, jeg snakkede om. Det var ikke din. Du er helt vildt god til at spille Twitch Tycoon, El. Det vil jeg sige. Ja, det er mig, der siger. Og Kongeli, du er helt vildt god til at trykke. Du er den bedste trykker, jeg har haft. Du er meget bedre end Mikkel fra Game Empire Tycoon. Han var fyret. Det kaldte jeg også afsnit. Jeg kaldte også afsnittet Mikkel, du fyret. Stakkels Mikkel, du kommer og arbejder hos Elie. Han kan sagtens bruge dig. Du må gerne få Mikkel. Han blev ved med at stoppe med at trykke. Det var helt forfærdeligt. Han ville bare så gerne kigge på dig. Det var helt forfærdeligt. Det var på min livestream. Han blev ved med at stoppe med at trykke. Det eneste hans job var, det var at trykke. Tryk. Så ja, han blev fyret. Det er noget værd noget. Han blev fyret. Vi gjorde en hatteplatform. Hvis ikke gør den. Har du prøvet at se, hvor meget 100.000 in-game cash koster? Det er jo fuldstændig urimelige priser. Nej, jeg kigger aldrig på, hvad ting koster. Jeg bruger aldrig Robux, når jeg spiller. Fordi det synes jeg er snyd. Og hvis der er noget, Kamkin ikke gør, så er det snyd. Kamkin har aldrig snydt hele sit liv. Hvor meget var det, fanen havde udregnet, du havde brugt i den seneste Tycoon? Var det 2.000 Robux, du havde brugt? Jeg tror, det var mere. Ej, jeg tror, det var 1.800 eller andet. Det var mere end 2.000, det har jeg lige hørt. Nu har jeg to fans herovre. Jeg har to fans. Hvor mange har du? Jeg har så mange, at jeg næsten er nødt til at lukke dørene herovre. Jeg vil gerne købe en grøn knap, ham jeg også kan trykke på. nej, nu har han taget et våben. Det er aldrig et godt tegn, når dine fans de tager våben. Nej, jeg er heller ikke helt tryg med det. Jeg ved, du har et våben. Det var ligesom, når man spillede DayZ, så kunne man vidste, at han havde et våben nogle gange. Man kunne bare ikke se det. Man vidste ikke, hvornår han havde tænkt sig at hive det frem. Nej. Det er skrald. Nu kan jeg købe en upgrader. Og det betyder, at hvad? At jeg kommer til at rulle mig i Twitch-penge lige nu. Man kan skrive kode herop. Nej. Sådan der. Jeg har lige brugt en kode her. Hvad er kode brugt du? Det vil jeg ikke sige. Lots Elias og Hatman har jeg skrevet. Ja, du mistede alle dine penge. Invalid kode? Er den handicap kode? Kom, Kina bedre end Elien, skriver han. Oh yeah, baby. Hvem skrev det? Hvem skrev det? Det var kongen, der skrev det. Hvorfor? Du skal... Hallo, man må ikke spille med flere accounts på samme tid, kom King. Ui, jeg er multiboxer. Men kongen, det er meget fint, men du skal blive ved med at trykke. Du kan ikke... Det er meget... Du må gerne hate alt det, du vil på Alien, men du skal blive ved med at trykke. Nej, du skal blive ved med at udtrykke din utilfredshed med Alien i chatten, det vil jeg, nej, jeg gøre. Hvordan har du 16, når du har lige taget 16.000 der? Næ, jeg har taget bare 16.000 mere. Tror du, jeg bruger Robux? Jeg bruger aldrig Robux. Det vil være snyd. Og hvis der er noget, kom King at gøre... Så er det snyd. Jeg vil sige, du får lidt for hurtige penge lige nu, så du må være sikker på, at du har brugt nogen. Hvad starter du? Det er for hurtige penge. Jeg har købt upgraderen. Har du ikke købt upgraderen? Har du Robux? Jeg har ikke haft penge lige nu. What? 30.000 for 40.000? Det har jeg jo slet ikke. Hvorfor har du ikke? Hvad har du brugt dine penge på, El? Jeg får ikke så mange penge herovre. Jeg har fået den herovre, hvor den billige Tycoon herovre, der får man næsten ikke nogen penge. Din stream er skrald. Alle smider penge på min stream. Der er ikke, jeg troede, alle ville tjekke Gevircam. Det ved jeg slet ikke. Nej, ikke noget tjekke Gevircam. Det er fordi, du har købt upgraderen, El. Så jeg har købt upgraderen, og så har jeg købt det lille får. Det ligner lille får. Jeg har ikke noget får, og jeg har ikke nogen upgrader. Det er tydeligvis, det er du kommer over, fuldstændig. Jeg kommer over og ser din skrald tycoon nu. Det glæder mig helt du meget til. Du skal ikke komme her og smide min fine tycoon til. Jeg kommer over og kigger på den nu. Det glæder mig helt meget til at se. Hvorfor har jeg ikke noget, jeg kan flyve på? Ja, jamen, du kan bare købe det, flyvende tæppe. Det vil jeg har noget at flyve på, det vil bare sige. Du er ikke Rudolf. Nej, men jeg har en jetpack jo. Den virker ikke, det har jeg prøvet at fortælle dig. Den virker? Den virker ikke. Prøv at flyve på den. Vil du se mig flyve ud over taget, måske? Ja, prøv lige det. Ja, det prøver jeg lige. Jeg kører lige den her upgrader her. Sådan er den. Sådan. Hvor er du hen? Nu skal jeg se, hvordan. Så kan du se, hvordan jeg flyver. Jeg er over min egen base. Jeg kommer da ikke over din base. Hvorfor står jeg med laser derovre? Kom igen! Du er ikke død, du? Nej, men jeg kan ikke dø i den her. Hvorfor kan man ikke det? Hvad fanden sker der? Hallo? Nej! Hvor blev du af? Sådan. Jeg teleporterede mig væk. Døde du, eller hvad skete der? Jeg teleporterede mig væk. Nå, okay, du døde. Du gik bare ikke... Jeg er vant til, at dit hoved ligesom bliver skilt fra ældrekroppen. Hey, du må ikke skyde med den der, det er farligt. Okay, jeg bruger kun svær. Det virker ikke. Man kan ikke slå med sværet. nej. Ses. Hvordan har du fået den der gun? Det er den mystery gun. Hvor har du fået gun? Du må ikke skyde herinde. Jeg gør det heller ikke. Det er ikke mig, det er alle mulige andre, der gør det.
Du bliver bandet. Du bliver squattet nu. Sådan. Hvorfor går du ikke i stykker? Det er fordi, jeg har jetpack på. Den holder det hele sammen. Åh! Skræld svømme, du har gønnet herovre. Virkelig, virkelig dårlig svømme. Jeg kan godt forstå, at der ikke er nogen, der ser den. Nu går jeg tilbage til nej. Der er flere, der ser den. Der er 9,6.000, der ser min. Hvad er der? 344, der ser din. Altså, jeg synes, det er lidt morbidt, vi betaler med followers. Fordi så sidder der en masse derude og begynder at følge en. Og så bruger vi dem bare til at betale for ting med. Altså, jeg kunne aldrig finde på at bruge mine. Det kan godt være, at du bruger dine til at betale, men jeg bruger i hvert fald ikke mine. Chris skriver, at du er sej. Til mig. Tak. Tak. Ikke til dig. Tak. Det var ikke til dig, han skrev det. Jo, tak. Nej, det var det faktisk ikke. Kom, nu ser vi, om han går med i min elfald her. Hvis vi nu lige lukker den. Kan vi ikke lukke ham ind? Ja. Sådan, kom ind for mand. Hvorfor går du ind og siger tak, når det er mig, han skriver til? Det var ikke dig, han skrev til. Der var noget, det ikke var, så var dig, han skrev til. Hvis der var noget, det ikke var, så var det dig, han skrev til. Han skrev til mig. Bum, 30.000. Hvor mange penge har du? Jamen, jeg har masser herovre. Du har... Jeg skal lave flere giveaways. Din stream er skrald, El. Den er mega god. Hvis der er noget, der kan bruge til, så er det bedre. Hvad? Jeg skal snart købe mit andet for. Så nu køber jeg nummer to for. Flere giveaways. Nu. Så er der giveaways, alle sammen. Bare at skrive Alien og Hatman Chan, så er I med at giveaway. Alien og Hatman. Prøv at se, dine følgere derovre, de er så dårlige. De hader dig så meget derovre, de siger, dræb mig. Det er hvad gør de? De er ulydelige streamer, siger over dig. Hvorfor skal han dræbe mig? Det er fordi, det er så dårlig en stream, du har. Hvorfor vil han dræbe? Han sidder og ser min stream, så vil han bare dræbe. Han keder sig så meget, Kamki. Okay, jeg hjælper ham. Sådan, nu har jeg dræbt ham. Jeg vil også lige... Nu har jeg dræbt ham, så flink er jeg nemlig. Det er bare at sige, så flink er Kamki. Så slår du dine fans ihjel. Ej, nej. Det kunne Ellen aldrig have gjort. Jeg kunne aldrig finde på at slå min fans ihjel, nej. Han skriver, han ikke dør. Han kan ikke dø. Det ved jeg altså ikke, hvad jeg lige skal gøre ved. Jeg ligger bare og kigger ned i gulvet nu. Måske kan han ikke reset sin karakter? Jo, det kan han vel godt. Men det vil han vel åbenbart ikke. Men jeg kører 3 nu. Din største fan, Chris, han vil gerne have 5 Robux. Okay, fedt. Ja, du har bare kom. De ligger herovre. Bare kom herover til dem. Jeg har den kasse med Robux stående et eller andet sted. Hvor har jeg gjort af den? Hvor er min Robux-kasse hen? Jeg kan ikke finde. Du har da brugt den. Ja, hvis der er noget, jeg ikke har, så er det, brugt den. Det er noget, du har, så er det, jeg bruger den. Hvis der er noget, jeg ikke har, så er det... Jeg bruger aldrig Robux. Det vil være snyd. Hvad griner du af? Det er rigtigt. Der er ingen, der tror på dig. Ja, der er ikke nogen, der ikke tror på mig. Ja, den er mig. Alle, de ved, du lyver. De ved det bare. Kongen, I ligger bare kigger ned i gulvet over nu. Ja. Det er altså ked af. Jeg vil gerne have en, der trykker for mig herovre. Det er fordi, du kan få kongen i. Du kan få kongen i. Han laver ikke noget. Han ligger bare og fisser husleje af. Han ligger bare og kigger ned i mit gulv. Fed, det er så fed en stream, at han er et med bare at ligge og kigge ned i gulvet. Han bedste stream her. Nogensinde. Jeg er lidt utilfreds med tingens udfald her. Nu kravler han rundt som en reje. Det kører ikke rigtigt for ham. Det kører ikke. Det er ikke kongen i stag i dag. Det er ikke kongen i stag i dag. Nu kører han hat. Åh, det var lige det, jeg skulle bruge! Jeg køber hacker protection. Har du købt hacker protection? Hacker protection? What? Ja. Nu har jeg lige brugt alle mulige penge på alt muligt random, og så siger du noget længere end mig. Er det du prøver at sige? Har du brugt Robux? Nej. Nå, okay. Hvor ser du hacker protection? Hvad snakker du om? Det er bare sådan noget, jeg kan. Jeg har købt hacker protection. Hvad snakker du om? Hacker protection, kom din. Ja, hvorhen? Det vil jeg også. Jeg vil også. Så køb det dog. Hvor er det hen? Det er i din tycoon. Hvis du nu koncentrerer dig lidt om den, så kunne det være, at du også havde hacker protection. Det er der i hvert fald. Jeg har mystery gear alle steder. Jeg har træer. Der er ikke noget hacker, der er ikke noget hacker protection. Jeg har hacker protection herovre. Kom jeg til at købe et eller andet der. Jeg kom... Åh, det er fedt der. Jeg købte en mystery hat. Prøv at gætte, hvad for en hat jeg har købt. Gevir. Den er tom. Der er ikke nogen hat. Den vil jeg være rigtig glad for at se dig. Jeg synes, det er en smuk tanke. Ja, er det dig, der er overkommet, King? Hvad er det? Jeg har ikke nogen Robux. Der er de der ananasfarvede terninger der. Jeg er lige herovre. Jeg kommer ud foran min elfald nu. Så kan du se. Der er der. Jeg er her. Der går og skriver, du er fattig. Ja, det var mig, der skrev, jeg var fattig. Hvor er du henne? Jeg er inde i din base. Er du inde i min base? Ja. Hvad laver du? Okay. Så er vi bare i gang, hva'? Ja. Det er du altså ikke så god til, det. Hvad er det, at din fans står og slår på mig?
Nej, du ved, det sværet virker ikke, det ved du godt. Hvis der er noget, jeg er god til, så er det... Er du krisis død, virker. Krisis virker. Nej, det gør jeg. Det var mig, der skød dig. Se, nu ligger du bare der for evigt. Ja, det gider ikke, det der. Sådan der, så dræber jeg mig selv. Det gider jeg ikke. Og jeg vil... Hvor er det der hacker protection? Så du min kasse uden nogen ting i? Der er nej, meget det er noget, jeg ikke at se. Så bliver jeg slået ihjel herover. Nej, du gjorde jeg. Der er ikke nogen, der rødte dig. Jamen, kom Kine, så er vi tilbage. Det var med stor besvær, vil jeg sige. El, prøv lige at se, hvad jeg kan nu. Nej. Ja, fordi hele min takune er en stor elfæld, og hvis man dør derover, så er det slut, så er man nødt til at forlade serveren for at komme tilbage igen. Og det betyder, at El, han skulle bygge hele sin takune op igen. Ja, jeg vil sige, jeg er ikke sådan en helt vildt stor fan af den måde. Og så vil du så prøve... Det her, det er lige en advarsel til folk derude. Så prøvede jeg at købe 10.000 penge for at få en god start. Han prøvede at slå. Så tager de mine 100 Robux og siger... det var bare en joke, du kan ikke få nogen du skal logge ind og ud igen. Ved du ikke det? Nej, jeg skal satanem ikke nok. Jeg går bare og venter på, at der er en af de der fans, som dræber dig nu. Seriøst, hvis der er nogen, der dræber mig nu, så er det rage quit. Så kan Kom Kine lave sin fine outro-rap for sig selv. Kan ja, jeg lige så er vi tilbage igen. Og Ellen, han er ude af spillet, fordi han rage quittede. Han gad ikke det fisk mere. Det skal vi da lave til vores liveshows. Vi skal lave et eller andet, hvor vi bliver uvenner, El. Og så skal liveshowet handle om, at vi bliver gode venner igen. Ah. Ja, jeg tænker efter... Måske allerede lige fra start af, at vi bliver uvenner, så kommer jeg bare tilbage i løbet af de sidste 5 minutter, måske. Ja, så vaber du lige i halvanden time der. God idé. Ja, jeg ved ikke, hvor Elian er den. Vi har aftalt at mødes her nu. Kan vi vide, hvor mange penge, der står herovre nu? Åh, 250.000, El. 200? Du kan købe hele tycoonen. Ja. Det er det, jeg snyder aldrig. Det er slet ikke nødvendigt at snyde, fordi jeg kan bare købe løs. Jeg har bare det hele. Hashtag Comkine snyder altid. Hashtag Comkine har det hele. Even more giveaways. Den skal vi have. Før jeg var jern. Bum. Isbyen. Bare lige lov at sige, du snyder altid. Det er altid sagt. Det næste, jeg køber, så bliver kendt i andre byer. Nu bliver kendt i andre stater. Andre stater? Nu bliver en international Twitch-stjerne. Jeg er huge nu. Jeg er en huge streamer. Jeg kan ikke sige det herovre, far. Lad mig bare sige det sådan. Herovre, der er du bare en lille vild streamer. Prøv at se, hvor mange penge jeg kan hæve hernede. Nu går jeg lige ned. Jeg har lige trukket penge ud engang. Prøv at se, hvor mange penge jeg så bare hæver igen. Bum! Nu har jeg lige 12 jern til Comkine der. Der kommer bare nye followers ind hele tiden. Prøv at se, min follower-count stiger bare. Og så tager man sine followers. Og så kan man bruge dem på hvad som helst. Ja, jeg vil bare lige sige, det er... Mega fedt. Der er snydt. Han snyder med tal. Han fikser med tallene der. Nej. Det... Jeg har aldrig snydt eller løjet, eller på nogen måde gjort noget upassende hele mit liv. Nogensinde. Det har jeg ikke. Det vil jeg bare sige. Det... Ja. Jeg har... Jamen, det er også fint. Det er fint, du siger det. Det gør det ikke mere sandt. Lad os bare holde den der. Det gør det. Jeg har et flyvende tæppe. Har du et flyvende tæppe? Nej. Det har jeg haft længe siden. Prøv lige at komme op. Se. Har du det? Har du et flyvende tæppe? Jeg havde før, der var en, der nedlagde mig i en stor elgefælde. Nå ja. Tough nookies. Hvis man tager det flyvende tæppe frem, så flyver man bare af pommers til. Det er lige før, jeg ikke tør. Det skal man passe på med. Det er lige før, jeg ikke tør at tage det frem. Til nu, hvis jeg dør. Så er vi ude til kuglen. Njavn. Ja, det vil ikke være så fint. Det er forfærdeligt. Jeg tør ikke lukke folk ind i min takune nu. Jeg er bange for, at de kan slå mig ihjel. Jeg har kongen lige over. Han kunne aldrig finde på det. Han er fin fyr. Han er god. Han er en god mand. En god mand, han kunne aldrig finde på sådan noget. Nej. Kongen i, han kunne ikke. Nej, han er jeg en god mand. Jeg sætter lige noget hacker protection på herovre. Jeg skal satanem ikke have... Hvem har ændret farverne på min blokke? Det er oveni. Nej, det er ham, der gør det. Han ændrer dem til lyserød. Han gør dem mandi. Nej. Hvad laver du? Ændrer dem lige til ananas tema. Det vil jeg gerne lige have lov at sige. Nej. Det synes jeg vil være helt på sin plads. Slut med det. Lige en gang ananas der. Slut med det. Nej, det er ananas. Ja, han ændrer dem lige Du må ikke gøre mig syg igen. Jeg blev syg 2 uger sidste gang, vi snakker om ananas. Det var fordi, du ikke spiste nok ananas. Det var forfærdeligt. Nej, jeg kiggede på ananas, som blev syg. Det var ananas deficiency, eller hvad det hedder. Ananas mangel. Jeg kan se på dit blod, du ikke spiser nok ananas. Okay, finder jeg en ny læge. Det er sikkert. Det er i hvert fald en nem måde at helt gøre det her imod det på. Der er slut med det. Det skal vi ikke have noget af. Slut med det, fis. Og jeg har købt så meget stof nu, det er helt vildt. Har du snart klaret den derovre? Jeg er virkelig langt fra at klare den. Nej, jeg er ikke nok. Der er en etage mere, tror jeg.
Okay, okay. Hvor mange penge? Hvor mange penge skal jeg bruge for? Jeg kan købe trapperne for 80.000. Okay, der er også et slags penge, vil jeg lige sige. 80.000? Jeg kan dårligt få 50.000 til den her... 80 på data. Ged med vinger, eller hvad det nu er, jeg skal købe. Ged med vinger! 50.000 bananer! Sådan skal der. Det af. Nu vil jeg ikke have den anden skrald. Jeg har købt alt muligt, jeg ikke vil have. Sådan der. Hvad er det, jeg kan købe der? Become a well nu i andre byer, sådan der. Den har jeg for længe siden. Dog! Okay. Det skulle da være smart, hvis man bare kunne købe sådan en maskine, ikke? Så er man bare lige kendt alle steder. Ja. Jeg ved ikke, er det ikke det samme som... Du kan købe nogle follow-bots. Kan man ikke købe det? Det kan du bare købe. Du skal købe det til mig. Det kan du bare købe. Det er måske det, du har i forvejen. Eller hvad? Nej. Har du skal nogen? Købe det til mig. Nej, jeg kan ikke købe... Jeg vil rigtig gerne alt. Men jeg har ikke så mange penge. Så kan jeg svært ikke. Det kan jeg svært ikke. Eller har du nogensinde prøvet at livestream på Twitch egentlig? Ja, jeg gjorde det meget før i tiden. Er du en huge streamer på Twitch? Ja. Er du det? Jeg er så stor, at der ikke er nogen, der ved, hvem jeg er. Åh, baby. Du er kæmpe international streamer. Kæmpe streamer, simpelthen. Du blev stor i Kroatien. Præcis. Baby. Eller noget. Det er lang tid siden, jeg streamer på Twitch. Jeg var inde og kigge på den forleden dag, og den er overhovedet ikke opdateret med min kanals ting. Nej. Ja, det kan jeg godt relatere til. Ja. Den er ja, ikke rigtig opdateret. Nu streamer vi jo på YouTube. Nu streamer vi på YouTube. Det er der, folk den er alligevel jo. Ja, ja. Det er de unge, vi har. Her kommer det også sige hej. Jeg vil have et stykke med Keen her. Og et stykke med Keen. Eller hvorfor du skal købe den her? Hvad for en? Den her op. Prøv lige at komme og købe den. Den koster kun 55. Nu slår du mig ikke ihjel med en radioaktiv banan eller? Jeg kunne aldrig finde på. Jeg har aldrig løjet hjemme i liv. Så køb den her. Okay, ja, jeg kommer se selv. Jeg vil lige. Så køb den her. Jeg har ikke 55.000. Har du ikke 55.000? Nej. Hvorfor har du ikke 55.000? Men det er fordi, jeg tjener ikke så mange penge herovre. Nej, nu røg jeg virkelig langt ud af verden der. Det gjorde jeg også. Jeg røg den anden vej. Det er mig heroppe. Jeg ved slet ikke, om jeg kan komme ned. Så langt røg jeg op. Er det ikke der nede ved jorden nu? Jeg er sindssygt langt op. Nej, er du død igen? Jeg kan slet ikke se, at jeg kan komme ned. Er du død igen, Noel? Prøv lige at hoppe af. Ja, god idé. Det går lidt hurtigere. Sådan der. Men rammer du jorden? Sådan der. Nej, jeg er uden for mappet. Nu prøver jeg lige, om jeg kan flyve ind. Nej. Jeg tror, jeg kommer tættere på. Jeg kan se dig. Jeg kan se dig. Jeg kommer og redder dig. Hvad er det der? Det er en fugl. Et fly. Nej. Det er en mand i el. baby. Jeg kommer og redder dig nu. Hey, baby. Det er mig der. Hvad laver du? Ej. Jeg røg så langt op, at jeg virkelig ikke kunne se, om jeg kom tættere på. Det er lidt buggy nogle gange, når vi spiller det her. Er lidt? Ja, kun lidt. Ikke meget. Kun lidt. Nej. Håber, det er min, den er Los Elias Twitch stream. Jeg har den her. Og jeg har stadig ikke råd til den der, du bad mig købe. Har du stadig ikke 50.000? Jo, jeg har 54.400. Nej, så kan jeg bare købe den. Det er 55.000, koster man. Jeg køber næste etage nu. Okay, det gør jeg ikke helt. Den koster 80.000. 80.000! Det er helt vildt mange penge i det her spil. Det kommer du aldrig til at få. Jeg gider ikke. Nej, nu rører jeg næsten ud af mappet igen. Hvorfor tager du den også frem, den der? Det var fordi, jeg tror, jeg lige kan skyde genvej. Kan du ikke? Hvornår lærer han det? Elge er nu stadig i dyrt. Hashtag elge kan ikke være på flyvende tæpper. Så nu står jeg lige her og holder øje med, at alt går rigtigt til. Du skal ikke skyde mig. Jeg gør hvis det jeg dør ikke. Herovre, ikke? Åh nej! Kongen I har taget sin svær frem. Han har tænkt sig at slå dig ihjel. Jeg kan se det for mig. Kina er ødelagt. Jeg kan se det for mig. Han har tænkt sig at slå dig ihjel. Ja. Nej, det er... baby. Det her er en af de tycoons, hvor man lige skal sætte en halv dag af for at klare den. Mm. Den er fed. Jeg er ikke fan. Den er fed. Jeg er fan. Jeg har næsten snart købt næste etage. Du kan bare tage alt det, du vil herovre. Nej. Hvad? Gud vide, om du også kan sidde fast i din egen tycoon. Nej. Prøv lige at se nogle tricks, han kan på den der. Baby. Det er mega god til. Jeg vil også. Jeg vil også, ja. Hvordan gør han det? Baby.
Prøv at se mig. Okay. Hvor er du hen? Jeg har lige kørt ud. Bare ud af døren. Det kan jeg ikke, så dør jeg. Eller ligger du der bare ned? Okay, jeg prøver. Jeg offrer mig for videnskaben her. Nej, du skal ikke gøre det. Jeg ved, du bare kommer til at ligge ned på gulvet. Det gjorde ham den anden, nemlig. Okay. Jeg ja, det gider jeg ikke. Så kan du få lov at lave autorappen for dig selv. Det jeg kommer nu. Mængde. Her, værsgo. Så er der elgefælden åben. Kom bare. Du lukkede den igen? Nej. Jeg prøvede bare. Godt kørt, el. Godt kørt, el. Vi har god tid. Vi har god tid, inden el rammer døren. Sådan der. Elgen er ude. Hvem er det, der gør sindssygt retarderet der? Det er der elgen. Det er kongen i. Det er den dumme el. Åh, baby, prøv at se, man kan lave meget større donuts herude. Skal give dig et donut, skal jeg. Åh, baby! Det er jo helt vildt. Lige... Åh, baby, jeg flyver helt vildt. Det er du også helt vildt dårligt til. Helt vildt. Prøv at se nogle tricks, jeg kan. Jeg er lige ved, så jeg kan købe næste etage. Den kommer nu. Hvad så er der? Ja, køb den lige, så laver jeg lige nogle tricks. Åh, jeg var fløjt sindssygt højt op der. Åh, flot. Wow. Alle er imponeret af. Alle folk, det er stående applaus, simpelthen. Alle synes, det er flot klaret. Stående applaus. Tak, tak skal I have. Alle synes, du er god til det der med den der. Ja, eller også Elias knallert champ. Man kan købe så meget stof herop. Man kan jo have det og give herop. Jeg tror, jeg skal sige DM i knallert, faktisk. DM i knallert? Det bliver helt vildt fedt. Jeg kommer nu. Men det er vel ikke en knallert, det her. Det er vel en scooter, det her, ikke? Ja, potato på tavlen. Nej. Se der! Se dig! Prøv at se, hvor god jeg er. Prøv at se, hvor god jeg er. Jeg er ude i midten her. Ej, men prøv at se. Har du set de tricks, jeg laver lige om lidt? Lige om lidt, så flyver jeg op i luften, og så laver jeg en sindssygt spin. Hvordan lavede du det der? Det er sådan noget, man kan. Det er fordi, jeg skal til det. Det kunne jeg også. Mega sejt. Okay, nu skal jeg prøve at lave det op af bygningen her. Okay. Det var da ikke så god til. Åh, baby. Kom så. Det var da helt vildt dårligt til. Åh, baby. Det er for vildt, det her. Okay, det var dårligt. Jeg kommer nu. Og alle kører bare på scooteren nu. Det er det seje. Det er det, alle de seje børn gør. De kører på scooter. Hvor er du henne, El? Der. Men seriøst, hvis der var nogen, der lavede en stream, hvor de kørte sådan her på scooter, så ville jeg nok også se det. Det er det, det gælder om. Det gælder om at lande op på taget, El. Det har jeg lige gjort. Gælder om at lave vilde trick. Det gælder om at lave tricks, og så lande op på taget. Det er ligesom steep, det her. Baby, det skal... hvorfor har du sådan en lyserød pøl herude foran? Det er min mandige pøl. Ja. Kan I lide min mandige pøl? Jamen, hvis man har behov for noget, så gør en mere mandig, så er det jo også fint, at man lige har sådan en pøl. Det kan du godt lide. Ellers skal jeg lave en outro-rap? Ja, det synes jeg. Jeg tror, vi må erkende, at du aldrig nogensinde kommer videre med din tricoon derovre. Jeg er på dit tag nu. Det tæller ikke. Jeg så det ikke. What are you doing in the sewer again? I'm trying to adopt these lost pets. They are a mess, and you're a failure! Get out now! Crud. I must find a way to adopt more pets. I gotta prove mom wrong. Der er kun én ting at gøre. Jeg skal overbevise min mor om, at det er en mega fed idé. Hæ? Det er det altså. Åbn din kæledyrs fabrik. Er det en dyrefabrik? Hvorfor er der hul i væggen? Hvorfor er der ikke hul i væggen, vi lige startede? Er det bare sådan en forladt bygning, jeg har fundet, og så tænker jeg, at der skal være en kæledyrsbutik der? Verdens fedeste kanin. Nice. Hej, så vi skal tjene 15 millioner dollars, så tror mor på os. 15 millioner dollars, det er alligevel okay mange penge. Lad os lige se, hvor mange penge får vi for et kæledyr, der kommer op af kloakken her. Hvad er det der? Er det en kæledyr, der kom... Nej, så skal vi have et bælte. Yes. Så putter vi kæledyret hernede. Altså, hvad? Så rengør vi det. Så finder vi ud af, hvad det er for dyr, der er inde i, eller? Jeg synes jeg ikke, jeg blev klogere af. Hvad er det for... Så giver vi det noget pizza. Altså, hvad? Så bliver det til en kanin, eller? Okay. Og så pakker vi den ind. Ja, det er en god idé. Hvem skulle være noget med kæledyr, jeg har fundet nede på kloakken her? Du ligner en, der har brug for en kanin. Værsgo. Hvad skulle du have med mig? Ikke have den der? Hvad med dig? Skal du have den der? Ja. Det er $5 for det nyeste medlem af min familie. Yay! Okay, $5. Så skal vi gøre det hvor mange gange? 3 millioner gange. Okay, fedt. Ej, det vil jeg bruge for, altså selvfølgelig en ven. Også, jeg har fået min bedste ven til at komme og hjælpe med at gøre kæledyrene klar her. Så nu står han og gør det der. Så gør jeg det her. Se, en panda. Åh, verdens fedeste panda. Nu er det en kat. Og så skal jeg gøre resten af. Jeg skal fodre dem også. Yes. Fodre. Okay, nu er den derude. Og den der. Spændende, hvad for nogle dyr vi får her. Jeg er meget spændt på det. Håber, de kan lide pizza, for det var bare det eneste, vi sælger dem her. En fisk. Den spiser helt sikkert også pizza. Okay, nu er det en gris. Okay, det der ligner mere en bamse. Det er bare mig. Det,
det ligner ikke en rigtig kæledyr. Men det var det åbenbart. Okay, så vi tager alt. Nu har vi 5 søde kæledyr. Hvem har plads til 5 dyr, jeg har fundet i kælderen? Det er dig. Det er så meget dig, ikke også? Det gjorde jeg bare faktisk. Så, okay. Sådan. 5 kæledyr, værsgo. Nice. Er det flamingo, der er her? What? Vi skal sælge noget til flamingo. 100 penge. Vi skal finde det fedeste kæledyr og sælge til flamingo. Hvor mange penge har vi nu? Vi har 50. Okay, det betyder, at vi kan høre ham her. Han er den vigtigste for fabrikken også, fordi han render hele tiden rundt og henter nye kæledyr over fra kloakken af. Værsgo. Du er så faldet i søvn. Du har arbejdet 5 minutter, og du sover. Her, tag den der med en stegepande. Goddammit, mand. Der har vi lige vores Paw Patrol kæledyr her. Det er det perfekte kæledyr, vi kan sælge, ikke også? Han er væk! Han er dernede! Han er dernede. Han er bare gået, ikke? Det er det, de gør. Åh, oh, nice. $10 for et mega fedt kæledyr. Perfekt, mand. Så vi kører den næste worker. Sådan, mand. Skynd jer nu, jeg har ikke hele dagen. Ja, ja. Der er kun dem her, ikke også? Nu tager jeg den her chance, ikke også? Du står der og arbejder. Du har ikke noget hoved. Okay, det er ikke noget krav, at man har et hoved for arbejde her. Det er fint nok, men hvad skal jeg sige, ikke også? Okay, nu har vi 3 søde kæledyr. Hvem vil købe 3 søde kæledyr? Tryllekunstneren. Du vil gerne have 3 søde. Nej, godt det. Okay, Batman herovre, du får nice $30 ned i fodret. Det betyder, at vi kan købe denne her. Du kan bare bruge 20 til næste. Okay, det kommer ad med mig her. Flamingo er kommet tilbage for endnu et kæledyr. Hvor mange kæledyr kommer du til at have derhjemme? Uendeligt. Skal vi være venner? Jeg tror, jeg kan være venner. Okay, men fra nu af kommer det hele til at køre automatisk. Vi skal bare lige tæve med stegepanden ind imellem. For nu af, så... Okay, det gider simpelthen ikke det der. Så nu at se. Så du stokker op. Spændende om, hvor godt det kommer til at gå det her. Men jeg tror, vi skal have en manager, fordi jeg er træt af at slå dem allerede. Det er bare, min hånd gør ondt af at slå dem så meget med stegepanden. Det er jo synd for mig. Det kan anderen være at se. Lad os lige se. Vi skal bruge... Jeg tror, der er nok her, til vi kan hyre en manager. Flamingo er det. Og ikke noget hoved. Så er der 5 kæledyr til dig. Ikke noget hoved, det bliver jeg glad for. Manager. Hyret. Sådan der. Du er klar. Du havde med mødt op i dit stiveste pus. Du skulle ikke nyde noget af ikke at være... Okay, fint. Så, okay. Så de laver bare penge her nu. Vi skal bruge 25 for at hyre en forsker. Ja, hvorfor ikke? Han har $40. Så kan vi hyre vores første forsker. Sådan der. Hvad forsker du i helt præcist? Ubiquitous expansion. Nice. Må lige se, hvad du gør helt præcist der. $14. Men hvad forsker du i? Du ligner noget fra Piggy. Er du fra Piggy, eller? Goddammit. Okay, vi kan hyre en shark girl. Jeg ved ikke, hvorfor den er blå. Men det betyder helt sikkert, at det er blå. Okay, så du sidder også og forsker. Gå der væk. Du sidder... Okay, fint nok. Du sidder... nice! Vi kan lave worker time federe her. Hvis jeg gør dem her hurtigere, så kan han jo ikke følge med ham der. Det er det eneste... Hans eneste opgave er at følge med. Min restocker også blev fast. Jeg skal have den her. 500 cash! Der er vi ikke. Okay, vi har faktisk 500 cash. Så det kan vi godt. Carry space. Sådan der. Og jeg tror nemlig, så kan han have 2 ham her, ikke også? Vi lige nu står de alle sammen bare og venter på, at du kommer med pet. Så der er 2 gange nu. Lad os prøve at se. Lægger den her, så lægger der 2, ikke også? Yes! Så videre med i gang. Okay, vi også købe... Jeg kan ikke se noget for mig selv. Pet space. Har vi penge til det? Okay, det betyder, at nu er der plads til 4 pets herovre. Perfect. Perfecto mundus, mand. Nu må de faktisk gerne arbejde hurtigere, dem her. Kan de det? God start. Så tager jeg lige 24 gaver her, så finder jeg lige, hvem vil have 24 rotter. Er nogen her, der kunne tænke sig at få 24 rotter? Yes, det vil du gerne. Super. Okay, super dejligt. Der er bare at sige, jeg tror, vi bruger 400 Robux på den her, så jeg ikke skal ud og sælge rotter, ikke også? Det får vi folk til nu. Sådan en autosell. Kom, sådan der. Vi kan høre Taylor Swift. What? Ja, og vi kan også få 3. Nice. Hvem skulle da have Taylor Swift? 400 Robux til Taylor Swift. Det er billigt, Taylor. Jeg elsker din musik. 236. Nice. Så du har taget pænt tøj på deres. Kan du synge en sang? Nope, det kunne hun ikke. Så lad os lige få restockeren. Firework nummer 1. Nummer 2. Har vi... Hvor mange penge? Vi har penge til det her. Nice, så vi er allerede fuld fart på den næste her. Okay, er vi sikre på, at der er nok kæledyr hernede til, at de alle sammen kan få et nyt hjem? Eller sådan noget? Okay, så du kommer med 2 her. Vi skal bruge mere carries. Du kommer kun med 1, men jeg har opgraderet den her. Okay, han kom med 2. Okay, men jeg tror stadig, at vi skal have opgraderet carry space. Okay, så nu, det er max. De bærer 3 kæledyr ad gangen nu. Der er ikke plads her. I arbejder for langsomt, mand. Goddammit. Koster 5.000 at opgradere den. Lad os bare opgradere pet space i stedet for. Sådan der. Double up på faster workers. Ja tak, det tror jeg bliver det, vi skal bruge. Faster workers. Oh yeah. Er de så alle sammen? Okay, de er psykopat hurtige nu. Okay, så får du ud af med travlt nu. Og dig der, du får endnu mere travlt. Det er 100%. Faster restocker. Jeg føler lidt. Den her tycoon koster rimelig mange robux for mig. Det er bare mig. Prøv at se, hvor hurtigt jeg er nu. Så står man i mig, mand. Okay, jeg føler stadigvæk, at vi skal opgradere den her. Den koster 5.000. Kan vi købe det nu? Yes. Okay. 20.000 for næste. Det venter vi med lidt med så. Så lige nu har vi solgt 79 kæledyr, så vi kan købe et billede. Vi kan købe en Among Us. Ved ikke lige, hvor blev af. Kan vi fedt, ikke også? Og så kan vi købe det kunne vi så ikke, eller? Så skal vi have solgt 80. Nå, det er fordi, jeg bruger dem, hver gang jeg køber dem. Men goddammit, vi skulle købe expansion jo så. Okay, vi hyrer en kæledyrs ekspert, som vil hjælpe os med sin... Jeg ved ikke, hvad den gør. The Rock, en eller anden grund. Han giver mig sten. Hvad kan jeg bruge stenene på? Hvad skal vi med de der sten? Jeg føler lidt, hvis vi hyrer Pomni også nu, så kommer det til at gå godt. Ah, yes. Hvor mange penge får vi for Pomni så? Okay,
okay, sygt nok. Hej, nede fra banken. Ja, der er nogen, der bruger alle mine Robux. Det er mig. Har jeg snart ikke flere Robux tilbage? Så må vi få nogle flere. Hvad er det, jeg bruger jer til? Så må vi få nogle flere Robux. Jeg ligger, jeg spiller en sagt cool. Jeg har brugt, det ved jeg ikke, 2.500. Hvor mange? Prøv lige at gå ned i kommentarerne og skrive, hvor mange Robux jeg har brugt endnu, for jeg er lidt i tvivl. Ja, de skriver det i kommentarerne nu. Slap af. Slap af, ikke også? Vender tilbage senere. Der er altså lige brug for jeres hjælp til at gå ned og lige like videoen først og fremmest, og så skrive, hvor mange Robux jeg har brugt indtil videre nedenunder. Ellers så får det med stegepanden, åbenbart. Okay, nu kan vi køre expansion. Noise. Conveyor. Noise. Restocker. Yes, sirs. Okay, jeg troede lige, han skulle løbe hele vejen tilbage. Skal vi har selvfølgelig en kloak mere. Det, vi har dobbelt op på hver singer. Please, en hver singer mere. What? Er det også sådan, vi de andre? Det ved jeg ikke. Okay, så det her, det er værsingerfabrikken. Vi har bare klonet værsinger. Vi har 4 værsinger til bare at stå og sælge pæt herovre. Okay, det er det eneste, han laver. Vi skal lige have en manager til at slå værsinger i hovedet. Sådan. Det skulle så have været den mandige, ikke også? Der kunne tæde værsinger her. Okay, men mine restockere kan ikke nå at følge... Altså, de kan godt nå at følge med her, hvilket er lidt irriterende. Det vil jeg bruge for. Jeg opgraderer mine arbejdere, så de worker endnu... 500.000 for den næste. Okay, slap af spil. Så lad os lige få pet space op. Sådan er. Den er på max nu. Vi kan godt lide, når ting er på max. Den her behøver vi ikke overhovedet gøre noget ved, tror jeg. Okay, ikke nogen grund til at bruge. Okay, vi kan få den på max. Okay, vi skal lige... Nej, så heller ikke mere, vel. Så heller ikke mere. Findes der noget federe end at se værsinger blive slået i hovedet med en stegepande? Dobbelt op på værsinger, der falder i søvn. Jeg elsker den. Sådan, mand. Yes. Nu har de alle sammen fået en tur. Okay, hvor mange penge har vi nu? Yes, vi kan købe conveyor mere. Jeg kan selv restock. Jeg gider ikke selv restock. Vi skal hyre en restocker, ellers gider jeg ikke. Men som så kan vi lige hyre en sød prinsesse med ild i gulvet. 400 Robux, de ringer snart fra banken igen. Nu skal I alle sammen gå ned og opdatere jeres tal dernede, fordi nu passer det ikke mere. Vi bruger 400 Robux mere. Hej, sød prinsesse. Hvor mange penge tjener vi? Okay, 1000 penge. Der er også en slags penge. Lad os lige købe den her. Lucky figurine. Vi kan også se dig, det har vi glemt. Hvad er en Elgato? Hvad gør Elgatoen? Hvad? Ja, hej. Dig nede fra banken. Jeg ved det godt. Det er Robux. Det er mig, der bruger dem. Jeg ved godt, der er ikke snart ved det, men det er dit job at sørge for, at der hele tiden er Robux på kontoen. Gør så sæt nogle flere ind. Køb nogle flere Robux. Gør et andet, jeg lige der. Det er dit arbejde. Jeg laver mit arbejde, du laver dit arbejde. Det er Robux, tak. Det er bare banken. I skal, det er bare banken. Ingen grund til at bekymre om. Vi har hyret Flamingo. Okay, sygt nok. Lad os lige få gang i den her. Så har vi hyret Batman også der, eller sådan noget. Creekcraft, hvad sker der, mand? Er det bare YouTuber-vild, det her? Den der. Okay, det var det så ikke. Men hvem har tænkt sig at restock dem her? Okay, er det bare mig eller Flamingo fuldstændig resideret, eller? Jeg føler ikke rigtigt, du virker... Okay, nu virker han. Nu virker han, ikke også? Okay, nu kører han bare. Nu kører han bare, så hører vi lige en mand, der skal slå mig i hovedet. Sådan der. Jeg skal ikke sige noget til banken, vel? Men nu skal I alle sammen lige ned og opdatere tallet igen. Goddammit, mand. Først vil I bare skal vente til videoen er slut. Så bare sæt jer ned og skriv ned. Sæt jer og skriv ned, alle sammen. Okay, hvad kan jeg få hævet? What? Jeg har lige brugt alle mine... Nej, okay, jeg har masser af pets. Hvad er det for et mærkeligt rum, det her? Hvad kan vi bruge de der sten til? Er der ikke nogen... Hvorfor har du ikke nogen øjne? Har du ikke nogen øjne i hovedet? Hvad sker der? Mansion, lol. Nice. Hvad er den her? Hvad er der herinde? Need it, man. Hvor blev den af? Jeg bliver ved med at købe ting, jeg ikke synes dukker op. Hvorfor har jeg fået det her nu? The Pet Boss. Hvorfor kan det ikke være lige tal der? Altså, hallo? The Pet Boss. Nice. Hvor mange penge laver vi på The Pet Boss? 200. Så vil jeg hellere have Hello Kitten herovre. Hvem er det, der sidder der og laver ingenting? Hvem er det, der er usynlig der? Jeg har lige brugt 250 Robux på noget, der ikke giver mig flere penge. Super. Taler, har man hørt med, hva'? Så tog de 250 Robux, og så fik jeg ikke engang noget for dem, hva'? Nå, men jeg hedder Charlie Øt. Yes, du... Okay. Er ikke nogen, slår Taler? Okay, vi har lige en researcher. Nice. Lille træ skal vi også have i Creekcraft. Hvor mange penge får vi for, at du sidder der og forsker? 44. Det var ikke mange. Okay, kan vi købe conveyoren? Vi har okay mange penge lige nu. Lad os få en restart. Lad os lige lave hele den her, mand. Nice. Det er også Flamingo. Han skider med Mikkel. Hvorfor løber du udenom træet hver gang? Det virker ikke som den bedste vej. Det ærligt talt virker som den længste vej, du går. Så skal vi lige have Pet Expert herovre til 99 Robux. Ikke også? Jeg kan se, at I alle sammen sidder med lommeregneren lige nu. Men hej, husk at like videoen, fordi den er så vigtig. Det er næsten det vigtigste. Det vil gøre mig sygt glad, hvis du liker videoen. Er det et guldbord, du har? Ikke et guldbord, men guldbord. Det er min nye YouTube-kanal. Guldbord. Yes. Okay, så herude kan vi unlock en news room for 4.000 kroner. Købe news. En researcher. Research room mere. Og kamera skal vi også have. Hvad sker der helt præcis her? Goddag alle sammen. I dag filmer vi en væg. Yes. Store nyheder. Vi filmede væggen. Lad os købe et dumt træ. Yes. Det gå væk. Nej, det er jeg faktisk ikke. Dekorationer. Unlock garage. En Bugatti har vi. Nice. Jeg har ikke 15 millioner penge, men jeg har en Bugatti. Det er da også. Jeg kan ikke køre. Jo, det kan jeg godt, mand. Jeg kan sidde i den. Næsten. Ikke. Jeg kan ikke helt sidde i den, mand. Hvordan kører den? Kører, mand. Den vil så ikke køre, vel? Det er et lille problem, når man... Hvordan du får din bil ud? Gade med mod. Rettesæt. Nej, rettesæder. Der. Kør. Hvad vil det gøre? Goddammit. Jeg er lige der. Skal ikke bruge til noget alligevel. Okay, vi kan unlock second floor om nu. Der. Og herop. Mange penge har vi.
Okay, vi har masser af penge. Herop kommer til at gå stærkt, ikke også? 50 millioner for en third floor? Det koster 15 millioner at gennemføre spillet, så det er jeg ikke helt sikker på. Okay, nu begynder at blive ret dyrt her. Hvorfor bliver det så dyrt her? Der må være en grund til, at det bliver så dyrt her. Finder vi ud af ved selv lige at lave et pet her. Hvor mange penge får vi for en pet her? Det stod der ikke. Okay, fint. Vi hører restocker. Yes, sådan der. Du restocker. Så laver jeg petsene. Yes, det er en god deal. Åh, se den farlige bjørn. Okay, du har allerede fyldt den op. Du skal ikke råbe af mig. Jeg går med min bedste her. Okay, vi kan hyre den første worker. Gonna need that. Jeg kan overhovedet ikke følge med her, jo. Jeg føler lidt springet til denne her har været for stort, og vi må have misset et eller andet dernede. Er det bare mig, eller hvordan skal jeg nogensinde få råd til alle de her ting herop? Hvad har vi misset hernede? Er der conveyor hernede, vi har misset den? Vi har misset den her research. Ah, det kommer til at gøre hele forskellen. Hvor mange penge laver du? Masser? Please sig, du laver masser. 284. Det kan godt være, det var dyrt, men det er complete nu. Complete med manager, jeg mener rocker, jeg hyder til at tæve med et bad herovre eller en stegepande og sådan noget. Sådan. Det er perfekt. De her kører nu. Vi har Dennis Daly. Vi har Creekcraft. Vi har to, som jeg ikke ved, hvem er. Sikkert ikke nogen. Og det er ikke, fordi jeg vender med dem på ventelisten. Det er bare at sige. Dennis Daly laver han overhovedet videoer mere. Det tror jeg ikke, han gør. Han har stoppet på YouTube, han ikke? Alle stopper bare på YouTube. Hvad sker der, mand? Okay, hej, researcher. Hvor mange penge laver du så? Du har kostet 150.000. Lige sig du det værd. Må se. Det skal være mindst 5.000. Ellers gider jeg ikke. 6.018. Nice. Okay. Det kan vi godt lide, Vi kan også hyre serverfixeren. Hvad er det for en server, du fixer helt præcis? Tæver du bare kæledyrene med en hammer? Nej, det er en svenskbold. Okay, fint nok. Mange penge tjener på det. Okay. Du kan ikke bare tæve kæledyrene. Goddammit, mand. Skal vi have en federe balkon her? Køb mine kæledyr. Eller smadrer jeg? Eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Alright, det er tid nu til at bruge 500.000 kroner. Når vi har gjort det her, så har vi maxet alt ud nu. Den her gør alle arbejder endnu hurtigere, så vi skal sørge for, de her stadig kan følge med. De kan ikke arbejde hurtigt nu. Jeg bruger et halvt sekund per gang lige nu. Det kan ikke gå stærkere. Okay, så denne her inde har faktisk problemer med at følge med. What? Der er ikke noget carry space. Hvorfor kan du ikke have... Hvorfor bærer du kun to af gangen? Alle de andre bærer fem eller sådan noget. Okay, lad os sige. Jeg kan bære tre. Hvorfor kan du ikke bære tre? Men vi er nødt til at hjælpe ham her. Det er flaskehalsen. Vi har fundet flaskehalsen. Goddammit, mand. Vi kan ikke følge med. Selvom vi har to, kan vi ikke følge med. Min researcher. Op i stolen igen. Okay, du kan researche ned for gulvet af. Okay, fint. Så skal jeg ikke blande mig. Vi kan hyre petbossen. Okay, det er chefen. Okay, lad os lige se, hvad han egentlig laver. Hvor mange penge tjener vi på chef? Det er mig, der er chef. Okay, så skal du også lave mange penge, hvis du skal kalde dig selv chef. Over 10.000. Lige så over 10.000. 18.000. Nice. Lige ned i foret. Okay, kører den her meme decorations. Nice. Vi skal helt sikkert have den næste conveyor her. Nice. Restocker. Nice. I mellemtiden, så kan vi lave vores første pet på, hvad jeg tror bliver den sidste conveyor. Imens vi lige finder 50 millioner nede i kælderen, så vi kan købe den der. Kunne godt ske. Okay, så virker ned og med nu. Er du sindssygt af fart feltet, eller hvad sådan noget? Okay, kan jeg køre på nu? Nice. Men har vi fundet en dinosaur nede i kælderen? Der er dobbelt op på dinosaurer, vi har fundet nede i kælderen lige nu. Altså, de spiser sikkert pizza, det er klart. Nu bliver det til en baby i stedet for, eller sådan noget. Okay, det er fint. Det er fint allesammen. Det er allesammen fint, mand. Okay, jeg tror til gengæld, at det her transportbånd, den her conveyor, er der, hvor vi kommer til at lave alle pengene. Så, så vidt jeg lige kan se, så får vi 30.000. Prøv at se der, når det her pet rører ned. 30.000 kommer ind på kontoen. Der. Godt. 30.000 per pet. Så lige snart vi får den her fyldt helt op, så kommer der 30.000 sådan en gang i sekundet eller sådan noget. Lad mig lige se, hvor hurtigt de kommer til at være her. Det tror jeg noget af den stil. Gang i sekundet, halvanden sekund eller sådan noget. Og så kommer vi til at lave penge, ikke også? Men først skal vi lige have 950.000 til worker 3. Og så sikkert 1.000.000 til worker 4 eller sådan noget. Goddammit. Skal I ikke begge to falde i søvn, mens jeg står her, vel? Dårligt det at falde i søvn, mens jeg chef er. Og bare sige dybt godnat, mand. Okay, vi hedder Annie herovre. Hun vil rigtig gerne have et job. Hun gør det så godt. Hvor god er hun i forhold til de andre, skal vi se. Eller ikke slå nogen med stegepanden, mens jeg lige står og tænker, ikke? Så Annie står og laver dem der. Hun, okay. Men de andre er hurtigere, Annie. Annie, de venter kun på dig. Jeg tror, Annie, vi er nødt til... Åh, nej, Annie! Det var en pæn måde at sige på, at du fyrede. Undskyld mig. Annie, kan du ikke gå og tæve dem med en stegepande, så? Det vil være det perfekte job, du kan få. Tæve folk med en stegepande. Goddammit! Okay, der går cirka 2,5 sekund mellem hver. Der kom, okay, 2,5 sekund, 30.000 på 2,5 sekund. Vi laver rammer på nu. Der er stadig line op til 15 millioner, men det er okay. Hører vi lige manager her, så den her bare kører på autopilot. Så skal vi kun koncentrere os om nu at købe researcher mere. Og en server fixer mere. Nice. Og så lige 50 millioner fra næste etage. Og en amok. Nice. Og det var 650.000. Kan vi høre en researcher lige der til bare research, ikke også? Please, over 20.000. Ej, over 15.000, tak. Jeg ved ikke, om det er penge værd, så. Okay, jeg føler ikke, jeg skal jo købe den. Hvorfor har jeg skyknapper midt i det hele? What the crap er det der? En eller anden fortæl mig, hvad det her er. Der er ikke nogen, der ved.
Okay, vi kan høre special researcher til kun 1 million. Når du fikser server. Okay, hvor mange penge får vi, når du fikser sådan en server der? 12.000. Okay, hvad skal vi helt præcis bruge dem til? Jeg er nogen, der ved det. Jeg sælger kæledyr, jeg sælger ikke server. Goddammit, mand. Og vi helt glemt, vi kunne købe supercar også nu. Ah, det var sådan, han fik den ud. Han snød. Nu har vi to. Ingen af dem kan køre, vel? Nul af dem kan køre. Nice. Super. Alt pengene værd. Og vi kommer op her. Nice. Special researcher hyret. Det er Flamingo, der har en special research station herovre. Han har kostet 1 million. Hvor mange penge laver den så? 21.000. Okay, 21.000. Det er også nok penge. Det koster mere end 141 eller 15, så kommer det ned. Så det vi kan nu, vi kan købe third floor. Eller. Vi kan købe kælderen for 5 millioner. Vi har allerede tjent 1 million mere. Vi skal have kælderen, og skal vi ikke? Okay. Vi har nu 5 millioner, så vi kan købe kælderen. Er vi klar? Cutscene! Hey, nogen cutscene. Okay, jeg finder. Jeg er lige glad. Jeg skal ikke bruge cutscene. Så hernede kan vi købe expansion. Nice. Meme decoration. Nice. Okay, den næste expansion koster sådan 10 millioner. Slap af, spil. Okay, men der er nogle ting hernede, vi kan købe. Der er en conveyor. 10 millioner. Okay, der er også en slags conveyor. Vi kan hyre en kemiker. Okay, og planter kan vi også få. Nice. Alle pengene værd. Okay. Vi hyrer nu kemikeren til 3 millioner kroner. Kemikeren laver særligt. Han har ikke nogen øjne. Men det er fint nok. Han drikker. Okay, du drikker det selv simpelthen. Mange penge. Okay, så tjener vi 65.000. Ja, det er alle pengene værd. Det er alle pengene værd. Men min plan lige nu er at købe researcheren. Vi skal have en stenskulptør. Og selvfølgelig nogle flere planter. Det er klart, dem vi køber nu. Nice, så er der flere planter. Nice. Okay, men vi skal have den her. Og så må det snart være tid til, at vi kan opvise mor. Fordi 10 millioner for den der. 10 millioner for den næste konvejer. Det virker sådan set sygt. Ikke bare gennemføre spillet med 15, altså. Researcher til der var den. Okay, der er en mere. Super. Hvor mange penge laver du så? Jeg vil altid gerne vide, hvor mange penge jeg laver, så jeg bliver glad for dem eller ked af dem. 45.000. Okay, det kunne godt lide. Så 3,5 for den der, eller 3 for den her. 3,5 for den her. Yes, that's what we need, man. Vi har hele tiden manglet en stenskulptør, ikke også? 3,5 million. Et styks stenskulptør uden hoved. Hermed købt. Hvad sidder din hat overhovedet på? Det kan godt tænke mig at vide. Please, lav mange penge. Lav mange penge. Okay. 90.000 næsten. Nice. Det er mange penge. Så hører vi den her researcher. Godt. Det må være den næste skridt. 5 millioner penge på kontoen. Er vi klar? Så vis mor, hvem der havde ret. Prove mom wrong. Yes. Jeg har ikke en. Jeg har to superbiler. Hvad så, supermor? Okay. Du klarede den? Ja. Selvfølgelig gjorde det, mand. Selvfølgelig gjorde det. Prøv at se alle de kæledyr her. Hva? Jeg har en kæmpe fed mansion. Me, Ron. Yes. I admit that's a precious. Yes. Top of the world. Yes. Man kan tjene masser af penge på dyr, man finder i kloakken. Det er min lektion til jer herude fra. Jamen, du er ikke inviteret. Okay, jeg er adopteret. Hvad laver jeg der? Man starter forfra, for man rebirther. Nice. Så er det bare forfra med kæledyrene. Okay, super. Først ringer telefonen. Hey, Liz. Det er Charlie. Kan du ikke prank din mor? Det ville være mega sjovt. Jo, det kan jeg godt. Gå til din mors værelse. Vent. Er det her mit værelse? Bor jeg ude i garagen, eller hvad sker der? Pissøs, bor jeg ude i garagen? Okay, så har min mor også fortjent at blive pranket. To do fix timeren. Reminder, cue as you move. Næ. Okay, vi kan tænde lyset først og fremmest. Ah, nice. Okay, mor. Vi skal være stille, ikke også? Vi skal prank mor. Hvordan kommer jeg ud af? Okay, man går bare ind. Nice. Vi pranker mor ved at tale hendes penge, mand. Der er flere penge! What? Vi er rige nu! Okay, vi skal få ud af, hvor mor er henne. Hvad sker der herude? Do not touch the red brick. Okay, vi må ikke røre den. Så må vi hellere lade den være, ikke også? Ah, der er flere penge herude! Og en småkage! Jeg mener, en cupcake. Okay, det er ikke det, vi skal. Vi har lovet Charlie at prank min mor. Hvad for noget? Er det min mor? Det er Max! Hvem fanden er Max? Det er badet. Det der er min mors værelse, ikke også? Okay, der skal man åbne. Jeg skal bruge en nøgle. What? Jeg ved da ikke, hvor der er en nøgle henne. Vi har så mange penge. Vi vasker dem i vaskemaskinen. Vi vasker dem hvide. Vi vasker pengene hvide. Goddammit. Er det nøglen, der ligger der? Nej. Nej. Det vågner min mor i det der, ikke også? Vågner Max af det? Nej, han sover stadig. Jeg kan ikke høre, hun snorker mere. Jeg skal bruge en nøgle. Jeg har en nøgle. Bare køn. Jeg kan ikke høre, hun snorker mere. Tænder de lyser. Er det ikke den her nøgle, eller? Goddammit, det er ikke den her nøgle. Vent. Du. Prøv at se på mig, når jeg snakker til dig. Det gør jeg også! Hvad tror du har gang i? Jeg væltede bare en lampe.
Jeg skulle bare lave lektier. Jeg havde glemt at lave lektier, så jeg lavede lektier midt om natten, mor, ikke også? Er ikke en god dreng, hva? Du har ikke nogen lektier for. Det ved du sgu da ikke, mand. Og jeg skulle flytte lampen først. Undskyld, mor. Dø. Punktum. Hva? Hvis du pranker din mor, så dræber hun dig. Hvad for noget? Du lavede for meget larm. What? Hey, Lisa Charlie, kan du prank din mor? Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg kan. Hun er sindssyg. Jeg tror faktisk bare, jeg går i seng igen. Ja. Yeah. Beklager, Charlie. Jeg har ikke tænkt mig at gøre det. Du må klare det selv, ikke også? Ses. Hvor patetisk. Hvor er du ynkelig, mand. Nej, min mor er sindssyg. Jeg kan ikke prank hende, hvis hun dræber mig. Vel? Ending sleep. Vi mistede en ven, men til gengæld døde vi ikke, vel? Okay, jeg har på fornemmelsen, at hvis ikke jeg gør det, så bliver Liz ved med at ringe til mig og vække mig. Så den her gang, der gør vi det rigtigt. Ikke også? Vi... Hvad er det? Okay, lige begrib den her. Hvad sker der nu? Er der en cutscene, eller hvad sker der? Hvad? Du er så tæt på. Jeg kan ikke se noget! Jeg er ikke lige så høj som dig. Hvad sker der? Hey, du skal bare stole på dig selv, ikke også? Jeg stoler 100% på mig selv og 0% på dig. Det er ikke, fordi du er god nok. Du er ikke god nok. Jeg kunne sikkert heller ikke grebe den. Er det meningen, jeg skulle kunne se noget her? Jeg ved det ikke. Åh, det er min far. Tak, far. Du er den bedste. Du er den bedste far. Bedste far. Okay. Kan du prank din mor? Ja, slap nu af. Jeg sjælder lige af hendes penge først, ikke også? Det er også en slags prank. Den her gang, der flytter vi lampen først, ikke også? Så har vi nøglen. Prank complete, man. Yes. Jeg skal bruge en nøgle. Jeg har haft en crapping nøgle. What the crap? Det er sgu da nøglen, det her, mand. Okay, hvis jeg ikke kan komme ind, så laver jeg bare en anden prank. Pranken er, jeg flytter hjemmefra. Er det hoveddøren der? Det er hoveddøren der. Ses. Max har sit eget værelse. Jeg sover ude i garagen. Så er det fair nok, at jeg flytter hjemmefra, ikke også? Det er på tide. Yes, mand. Ses. Adoptionscenter. Ja. Det er da det, jeg skal... Get adopted. Ja, mand. Prank. Min mor behandler mig alligevel, som om jeg bare er sådan en, der skal bo i garagen. Så, yes. Prank, mor. Jeg bliver adopteret. Vent, blev jeg rigtig adopteret? Vent, hvad? Jeg blev rigtig adopteret. Okay, nu gør vi noget, jeg altid har haft lyst til. Stjæle mors penge. Og så spiser vi en cupcake. Nice. Vi har 4 penge, og vi har spist en cupcake. Så tror jeg, det er tid til, at vi gamer lidt, hva'? Så tror jeg, det er tid til, at vi lige starter computeren op og gamer lidt. Hvad er der herinde? Er det en Freddy Fest? Okay, den skal vi ikke lege med. Do not go to the computer after eating. Du må ikke sidde på computeren, hvis du spiser en cupcake. Det er det, jeg skal, mand. Penge, nice. Snak med en fremmed. Er det en god idé? Jeg snakker med en fremmed. Goddag. Vil du gerne mødes? Nej. Nej, jeg har faktisk ikke lyst til. Jeg vil ellers sidde og game her. Kan vi spille Civilization måske? Jeg har cupcakes, og jeg ved, hvor du bor. Okay, så kan vi godt mødes. Hvis du kommer til mig med cupcakes, jeg er lige udenfor nu. Prøv at tjekke dit vindue. Hvad for et vindue? Hvad snakker du om? Hvad for et vindue? Er det ham der? Nej. Hvad snakker du om? Prøv at tjekke dit vindue. Der er 1000 milliarder vinduer. Ved du ikke, hvad for et vindue jeg skal tjekke det? Hvad fanden var det? Stranger danger. Du skal aldrig gå med en fremmed, der siger, han har cupcakes, vel? Altid smag cupcaken først, så du ser på, at der rigtig faktisk er cupcakes. Bloxy Cola. Sprite er bedre, men helt sikkert... Sprite er ikke bedre. Der er ikke nogen, der kan Sprite. Interact. Put Bloxy Cola. Det her, det er lige til en Alexander Husum-video. Kan du se det for dig? Så tænder vi komfuret. Så... Okay, jeg føler, jeg har gjort det. Okay, vi har gjort det nu, tror jeg. Okay, der sker noget. Der sker noget. Prank, mor. Jeg brændte huset ned. Det er meget fedt, hva'? Okay, jeg brænder faktisk huset ned. Okay, prank. Prank, alle sammen. Prank. Alle sammen, kom ud. Max. Max, må jeg få dit værelse? Ending ildebrand. Ja, okay. Goddammit. Okay, jeg fandt en anden nøgle herover. Det her. Det er en helt anden nøgle. Gørs. Den her er min nu. Det kan være, det er den, der leder ind til min mors værelse. For den første nøgle, den var fake. Den ved jeg ikke, hvad jeg lidt til. Prank din mor. Yes, sirs. Hvordan pranker vi så? Prank her. Prank! Hvorfor vækker du mig? Det er prank for helvede. Det er bare en prank, mor. Lad nu være med at tage det så seriøst. Det er en prank, ikke også? Jeg tager mig af dig hver eneste dag, og det er sådan, du betaler mig tilbage.
I skal ikke betale noget for at være dit barn, vel? Slap lige af. Du behandler mig, som om jeg er affald, der skal bo i garagen, altså. Hvad sagde du der? Jeg bor ude i garagen. Jeg havde forventet mere end det her. Det er faktisk... Hvad er det der, du har der? Er det en bazooka? Yes. Det var en bazooka. Get pranked, idiot. Ja, yeah, okay, fedt. Det må være muligt at lave en prank på mor, uden man dør, altså. Okay, vi skal finde en måde at prank min mor på. Vi starter lige med at åbne døren til hendes værelse. Okay, lad os lige se. Er der noget herinde, vi kan bruge? Interact? Nope. Nothing inside? Okay, han har ret. Det er et mærkeligt billede af stående mor, det må jeg bare sige. Tag dine penge. Prank, din penge er væk, mand. Vi tager hans kreditkort. Vi tager hans kreditkort, mand. Prank? Snupper lige et par vinduer. You already have an item. Okay. Prank, mor. Jeg smidt kreditkort ud. Den prank bliver hun glad for. For så kan vi tage vinduerne. Yes, prank. Håber ikke, de er forgiftet. Men jeg skal ud. Kan jeg komme ud her? Dammit. Prank, mor. Bliv kvalt i en vindrue. Hey, var det? Nej, det var en joke. Det var en joke. Jeg ville bare kvæle dig med nogle vindruer. Slap af, mand. Okay, hvad hvis vi flytter lampen? Så er døren til nøglen til hoveddøren. Sådan, så har vi åbnet op både ind til mor og ud til hoveddøren. Og så snakker om den der vaskebjørn her. Hvad så, vaskebjørn? Hvad vil du have? Halløj, sovs. Hvad gør du? Jeg smadrer dig, hvis ikke du giver mig vindruer. Hvad? Hey, jeg ved sgu da, hvor der er vindruer henne. Okay, ses. Ej, den smadrer mig, hvis ikke jeg giver den vindruer. Så giver vi den altså lige vindruer, det må jeg bare sige. Thank you. Så er der vindruer. Så smadrer du ikke nogen, vel? Hey, dig der. Ja, hvad så? Jeg giver dig et lufthorn for din vindruer. Yes, hvad er et lufthorn? Giv mig den. Åh, den skal nok. Det skal nok blive godt. Yes, tusind tak. Hvad er et lufthorn? Så er der med en prank. Så er der edderfløjt. Jeg tager lige penge her. Nej, så er der med en prank. Det kan jeg godt love dig for. Prank! Yes! Hvorfor gjorde det der? Det er en prank. Det er en prank. Jeg prøver at blive YouTuber ligesom Alexander Husum, ikke også? Det er en prank. Så... Yes, det var bare sjov. Yes, jeg giver dig mad og tøj hver eneste dag. Er det sådan, du betaler mig tilbage? Du lader mig bo i garage, mor. Vi har haft den her snak, ikke også? Libby? Jeg... håber du nyder dit lufthorn. Yes, det gør jeg. Det gør jeg faktisk. Så, hvad? Ending er horn. Super. Okay, jeg kunne godt tænke mig at se, hvad der sker, hvis vi gør det samme med lufthornet, bare på max i stedet for. Så lige prøve, så vi kan få lufthornet igen. Altså, hvad skal vi gøre? Hvad så? Øj, dig der. Ja, mig. Hvad så? Jeg giver dig Colgate for din vindrue. Tandpasta? Nice. For jeg tandpasta? Okay, helt sikkert. Okay. Tak for handlen, går ud fra. Hvad for handel? Hvad? Så drikker jeg den? Spaghetti. Blev jeg lige slået ihjel af en vaskebjørn der? Ja, hvad? Hvad for noget? Ej, det er på tide, at vi udforsker den store hvide verden udenfor og finder noget, vi kan prank mor med. Flytter lampen, selvfølgelig. Altid flyt lampen. Er der noget i skuff? Der er ikke en dad. Okay, det er fint nok. Tag lige nogle penge med. Ved aldrig, hvad man kan finde ude i den vilde verden, vel? Så lad os lige udenfor og se, hvad der egentlig sker. Vi har prøvet at snakke med vaskebjørnen. Vi har prøvet at blive adopteret. Hvad står der her? Du skal ikke gå hen og blive adopteret, så smadrer dig. Hilsen mor. Okay, fedt. En butik. Nice. Vi har 16 penge. Hvad kan jeg få for 16 penge, mand? Du skal ikke spise burgeren, den er forgiftet. Hvordan kommer jeg ind? Okay, man kommer ind det eneste sted, der ikke ligner den engang. En forgiftet sandwich, $10. Ja, kan jeg jo tænke dig at købe den der? Hvorfor skulle jeg købe den? Den er forgiftet, det står på den, altså. Kan jeg så ikke få den, eller? Jeg kan åbenbart ikke få den, vel? Goddammit. Nico Plushy, vi stjal den for fangamer. Kan jeg bare tage den, eller? Jeg kan ikke engang huske, hvem der har sat den der. Nå, men så må jeg så godt få den, ikke også? Må jeg få den, eller? Yes, mand. Ses. Yes. Det var dumt, det der. Hvad sker der? Hvad? Kom jeg i fængsel? Du sagde, jeg godt måtte få den.
Jeg fortæller din mor, hvad du gjorde, så hun kan komme og hente dig. Du skal ikke sige det til min mor. Hun går helt amok. Jeg bor i forvejen i garagen, ikke også? Er du sød ikke at sige til hende, jeg tænker mig pranken? Hvad? Hallo? Ending jail. What? Der er kun én ting, vi mangler nu. Det er en krum verden. Så vi får et lift væk herfra. Der kører biler rundt hele tiden her. Den er nødt til at stoppe, hvis jeg går på en fodgængerovergang, ikke også? Bliver vi kørt væk herfra. Yes. Jeg kan høre det nu. Stop lige! Stop lige! Du kørte forkert side af vejen, du er sindssyg! Okay, vi er nødt til at stå her, så. Kan jeg høre det nu? Jeg kan høre det. Stop lige en gang! Jeg skal have en lift! Du kørte et barn over i en fodgængerovergang. Ending car. Jeg skulle ending get away, man! Okay, hvis ikke vi kan få en lift, så er vi nødt til at finde på en anden måde at komme væk herfra. Yes! Vi stjæler en bil! Vi stjæler en anden bil! Kan vi køre den her? Vi kan køre anden bilen. Der er en ending lige der, ikke også? En and. Yes, en and. Jeg har ikke kørekort, men det kan da ikke være svært at køre en and, kan det? Nej. Okay, jeg fortjener det her. Fortjener hvad? Slap vi ikke væk? Slap vi væk? Ending duck. Yes. Okay. Vi slap væk, ikke også? Endelig slap vi væk. Okay. Den her gang, så prøver vi at samle så mange penge, vi overhovedet kan. Jeg skal have alle de penge, jeg kan finde, og så ser vi, hvad vi kan købe fedt stof op i butikken. Alle pengene er mine. Nice. Max, har du nogle penge? Du skylder mig nogle penge. Yes, det er mine nu. Og mor, jeg ved ikke, om det er kreditkort der. Jeg ved ikke, om vi kan bruge sådan. Jeg tager det ikke lige. Jeg har ikke set en hæreautomat. Hvis jeg finder en hæreautomat, så tager vi det helt sikkert. Penge? No. Penge hen? Yes, mand. Sådan der. Okay, jeg føler, det var alle de penge, der var i huset. $44. Misser garanteret nogen, men slet ikke så mange, vel? Nu skal vi bare ud herfra. Like sådan den her. Easy peasy, lemon squeezy. Der er også penge herover. Jeg skal ikke snakke med dig, Askebjørn. Du er sindssyg. Okay, jeg ved, der er også nogle penge over ved skiltet her. Ikke nogen dame. Der er også penge hen ved butikken. Ikke også? Se bare, der er et bjerg af penge, mand. Nu har vi 60 penge, så kan I lære det, mand. Er der penge inde i butikken? Yes, sirs. En rocket launcher. 99% rabat. Du må ikke bruge den her på nogen, særligt din mor. Den koster hvad? 80! Kan vi finde... Okay, vi kører rocket launcheren. Jeg er lige der er mange penge, jeg skal finde... What? En tegnebog! Skal jeg dele den med Gary? Hvis jeg ikke, så ser han måske, at det har den. Vi beholder dem selv. Du ved ikke, at jeg kan se, at du har fået det sammen med den her tegnebog. Ja, det ved jeg godt. Det er min, jeg havde med tidligere. Jeg siger det til din mor nu. Ej, det må du ikke gøre, Gary. Du siger det ikke til min mor, vel? Jeg har 94 penge. Okay, jeg lover at bruge penge i din butik, mand. Okay, han sagde det ikke. Så vi køber en rocket launcher. What? Jeg skal have den her. Den koster 80. Snak til mig igen for at købe den. Okay. Thank you. Okay, vel, det slår mig lige nu, at jeg har ikke åbnet op ind til mors værelse. Kan jeg overhovedet komme ind til hende og prank hende? Og lad os se, om vi har fundet post. Jeg tror ikke, jeg kan lægge bazookaen ned, nemlig. Der er morstof, mere morstof. Hun skal bruge hjælp til et eller andet. Masser af morstof, mere junk. Bang! Sådan. Okay, det var spild af tid at kigge i postkassen. Yes, det var dejligt. Det var skønt, vi gjorde det så jo. Okay, jeg er nødt til at lægge den her fremme på en eller anden måde. Men jeg ved ikke, hvordan. Jeg kan ikke komme derind, kan jeg? Jo! Er du klar, mor? Prank, mand! Hvorfor vækker du mig? Kan du huske alle de gange, du behandlede mig som affald, mor? Hvad? Så jeg skulle bo i garagen. Alt muligt. Du må hellere bruge den der bazooka væk. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Hvad hvis jeg lader være? Hvad hvis jeg ikke gør det, hvad? Sidste chance. Det er mig, der har bazooka ind. Okay, farvel. Yes. Prank. Ending rocket launcher. Prank. Hvordan der? Okay, da vi startede den her video, ikke også? Der så vi en mursten udenfor. Der står man ikke må røre ved den. Så vi skal røre ved den nu. Godt. For at røre ved den, så er vi nødt til at komme ud først, tror jeg. Kan vi komme ud her? Nope. Okay, det er fint nok. Vi går hele vejen udenom. Det er ikke noget problem. Spil. Okay, så kan jeg bare gå udenom den, ikke også? Okay. Ej! Jeg skulle læse, hvad der stod, så døde jeg bare. Der stod, man ikke måtte røre den. Kill brick. What? Du skulle ikke have røret ved den. Ej, tak, mand. Okay, hvad nu, hvis vi starter med spise cupcake, selvfølgelig. Så laver vi lige Stranger Danger'en igen her. Yes. Men i stedet for at tjekke vinduet,
Så går vi udenfor, finder ham og får alle cupcakesene. Ikke også? Kan vi godt gå udenfor? Han er låst, god damn you. Ej, så han er ude foran det her vindue. Så hvis vi går ud her, så er han lige der, mand. Hvad så? Hey, du har dig at snakke med. Har du cupcakesene med? Nu ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Okay, jeg har faktisk allerede ringet til politiet. Vent, hvad? Har... Så er han bare væk. Det er som du, det er det, du fortjener. Og så fortjener jeg cupcakes, eller? Ah, cupcakes. Nice. Alright, det er tid til at stikke af. Uden hovedet at blive kørt over. Uden at komme i fængsel. Uden at blive adopteret. Bare udforsk, hvad der er på den anden side af mit hus. Der er en container, for eksempel. Og et brev. Fart, roll scene. Hvad for noget? Har det noget med en film at gøre, det her? Det her føles meget bekendt. Og ikke på en god måde. Nej! Jeg er inde i backrooms. Hvordan? Jeg er nødt til at finde vej udefra. Hvordan endte jeg i backrooms? Åh, nej. Okay, vi følger lyset. Altid følger lyset. Der er lys alle mulige steder. Okay. Ikke noget problem. Ikke noget problem. Vi følger bare lyset. Nice. What the crap er det der? Jeg vil ikke gøre noget ved. Damn it. Backrooms exit. Ses backrooms. Jeg fandt udgangen. Ingen har kunne finde udgangen i backrooms. Alle er blevet spist inden. Men jeg fandt den. Nice. Nice. Er det en udgang der? Jeg føler ikke, det er en udgang. Okay. Må jeg komme forbi? Udgangen er faktisk den vej. Vi kan følges. Du stinker. Godt. Du stinker. Okay, vi er døde. Super duper duper duper. Super. Okay, der er en ting, der slår mig med hendes kreditkort lige nu. Godt. Jeg har ikke fundet noget sted, jeg kan hæve penge. Men der er et sted, hvor man altid kan bruge et kreditkort. Værsgo. Det er jo på computeren. Use credit card. Prank, man. Jeg giver nogle penge til velgørenhed. Nej, det gør du ikke. Du bestiller en ny MacBook Pro Max. Er du sindssyg, mand? Haha, må jeg ikke flere penge nu? Ej. Jeg er bag dig. Jeg har set dig, mor. Hej, mor. Det er bare et kreditkort. Det er bare et kreditkort. Der står her på min telefon. Hey, du har ikke flere penge. Hahaha. Det er en mærkelig besked at få fra banken. Det er lidt. Det må jeg bare sige. Har du brugt alle mine penge? Ja, det har jeg. Ja, du bliver gal uanset hvad jeg siger, ikke også? Jeg håbede for mere end dine løgne. Okay. Mor, det her, det er hvad jeg mener om dig, ikke også? Du stinker. Prank. Godt. Facts, man. Facts. Dø. Hvad? Ej! Goddammit.